Goddag og velkommen til en nyt afsnit af Rejsen. I dag uh, sidder vi faktisk på uh, et rigtig dejligt sted, der hedder Hotel SP34 ved Sankt Pederstræde. Mm. Også et sted, som er lidt specielt for min gæst i dag. Um, det er faktisk for at være helt ærlig, en af de eneste YouTuber, YouTuber, <laughs> YouTube, YouTuber, YouTuber, jeg faktisk ved, hvad det er. Sådan? Øh, er det, det er for? fordi jeg faktisk aldrig rigtig har gjort mig i det, jeg tror ikke, jeg har haft alderen til, til YouTube-målgruppen, og så har jeg altid syntes, det var lidt akavet, ja. jeg har altid godt altså, kunne se igennem sådan YouTubers pokerface, og så har det har bare aldrig ramt mig, nej. så det skal vi også snakke lidt om i dag. Altså har du syntes, YouTube var akavet? Eller YouTuber, ja, ja, selv at lave det, men ja, også bare okay, mere det mig. der med den, den der formal med at snakke ind i et kamera ud til folk og sådan, jeg tror ikke, jeg har været målgruppen, Nej. så jeg har aldrig sådan rigtig gjort mig i det, men, men af en eller anden vild årsag, det må, det må jeg jo fortælle, hvorfor tror jeg, så har du altid været et navn, man godt ved, hvem var, ja. og der har du altid haft sådan et fedt navn, fordi du har altid været virkelig... Altså, du, du, skinner jo bare igennem som en rigtig godt menneske og en god dreng. Du og ved. det, det er jeg glad for. Det er rosen over for start. Ja. Tak. Øh, nå, hvis I ikke kan gætte, hvem det er, fordi at, øh, han er jo mega kendt, <laughs> så er det Rasmus Brohave. Øh, ja, man, det, man, i min verden er den, den største YouTuber. Altså, det er jo det, når, man, når jeg snakker om YouTubere sådan en dansk YouTuber, sådan sådan, så er det, dit navn, der popper op. Okay. Nå, men, tak. Det er jeg glad for. Ja. Det er jeg glad for. Så der må du have gjort et eller andet ret godt PR-mæssigt. Ja. Jeg, jeg tror det er, fordi jeg har brugt de traditionelle medier mere end hvad de andre har gjort. Ja. Jeg tror måske, det er derfor. Altså når du siger de traditionelle? Jamen så tænker jeg øh, TV2 og DR og sådan alle de der øh, skriftlige medier også, og sådan mm. nogle ting. Ja. Øh, men hvis man kigger på abonnenter og visninger og sådan noget, så er jeg jo ikke den største. Okay. Det, det tror folk nok bare. Hvem er det? Det er den, den største lige nu. Jeg tror det er en, der hedder Morten Mønster. Og hvad laver Som, han for noget? Jamen, han laver altså nogle Små sketches Hvor han klæder sig ud Og, og sådan nogle ting det er meget relateret Til det lidt yngre Det ja, han laver Sådan lidt comedy Æh, sådan, der er ja, ja det kan man godt sige ja. øh, Og lige nu laver han sådan noget Hvor han giver en masse Gratis ting ud Og det hitter okay, helt. Så, altså og så kommer det her gratis ting Det er en rimelig nem måde At få uh, rimelig mange uh, views på Ja jeg. og det går også godt for <laughs> ham Det gør det Men det er bare sjovt Fordi du ved Når man snakker om sådan noget Lad os sige det er content Jeg laver med rejsen Og det, en ting er det er long format En mm. anden ting er At det er ret seriøst det er svært at få rigtig mange views på sådan noget. Ja. Det nemmeste at få views på, er det er en eller anden kat, der slår sig, eller en eller andet comedy, man griner af, eller man har lyst til at dele, eller tagge eller andet. Og der er også bare langt mærke til, at du også også begyndt at lave nogle ting, som er meget seriøse og sådan noget, som vi også skal ind på. Og det får jeg bare kæmpe respekt for. No, fordi tager. det nemme er jo bare at gå ud og lave et eller andet. Ikke fordi jeg skal sige noget dårligt om vores gode ven med, <laughs> med, med, mange followers og subscribers og sådan noget. Men folk forstår bare ikke nogen gange, at at lave underholdning og lave noget der er sjovt der meget nemmere at få tal på. Jamen det er det og det er jo også derfor der findes så meget derude. Som er det der sådan, falden på halen. Ja ikke? præcis. Ja. Men øh, velkommen til. Det er som jo er det, dig der måske skal introducere mig til det her sted. Ja. Øh, jeg har engang arbejdet for, øh, for altså i samarbejde med NENT og TV3. Ja. De ejer jo noget der hedder Splay. Det gør de nemlig. Øh, kan du fortælle mig lidt om, hvor vi sidder her og Splay? Ja, jamen, vi er jo på Sankt Pederstred, SP 34, øh, hotellet, der ligger her på hjørnet. Og øh, jeg har egentlig ikke så meget med hotellet at gøre, det er mere gaden. Mm. Fordi øh, da jeg kom med i Splay i 2014, der skulle de starte op i Danmark, og der havde de kontor lige hernede på Sankt Pederstred, øh, i sådan en lille baggård. Så det er bare er den her gade for mig er så ikonisk, og den bringer så mange minder frem, fordi... Øh, da jeg startede i Splay, der var jeg ikke særlig stor på YouTube, men i løbet af de næste par år, jamen der bullerede jeg fuldstændig frem. Så det er, det er en masse gode minder, der der ligesom kommer op der. Og Splay, det var sådan en YouTube-netværk, ikke? Hvor det de var, samlede folk. Jo, præcis. Det var et bureau, som tog sig af de største YouTubere på, på det ja. tidspunkt. Og, og dengang, der var... Det er jo ikke normalt at være YouTuber. Det var ja. det heller ikke dengang, jeg startede. Men det var ligesom det første bureau, jeg i hvert fald kendte til, som, som tog sig af dem sørgede for, at man kunne tjene penge på det også. Kun mm, Kunne man tjene penge? Fordi jeg har hørt rygter om nogle sløje kontrakter, der kom ud i udspil. Jeg har også Jeg, tror, oplevede... en dag, jeg blev tilbudt af en på et tidspunkt, for at være helt ærlig. Jeg har også oplevet meget, meget sløje kontrakter, men, men, det lykkedes faktisk for dem at, at, få det til at køre rigtig godt rundt. Og det var også deres skyld, at jeg kunne kunne gå fuld lige pludselig. Okay, okay. Ja. så så, de så er det godt være procentdelen af de to var høje, men... <laughs> det er ikke nogen kommentar til, men men, men... men, men de skaffede mange jobs. De, de skaffede i hvert fald mange jobs, og, og de har gjort rigtig meget godt for, for YouTube-branchen. 100 procent. Nej, man kan tydeligt huske det dengang, det var ret vildt. Ja. Nu ligger der, hvis det vist i Nordvest eller sådan noget. Tror jeg. Det ligger Nordvest, ja. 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 Med sådan så en uh, strong vi, et andet vi andet chips spil. <laughs> Hvad siger du? Jeg har lavet sådan noget Kim's Chips engang med, med Splay. <laughs> Nå, du har også været lidt Nordvest. Jeg har ingen kommentar til det. No, okay. <laughs> så. Uh, du siger til mig, at uh, om dengang var det ikke så normalt. Mm. Ordet normalt. Yeah. Hvad var det for nogle ting, der var unormale ved, da du startede? Jeg kan sige, at jeg tror, at i 2011-12 stykker, der startede jeg med at lave YouTube-interviews med amerikanske rapper, og danske rapper, for mm. den sags skyld. Alle dem, der er store nu, Jilly og Betty Jams og mange af dem, har jo ikke lavet særlig mange interviews i deres liv. Jeg har, jeg, har, lavet deres to første, tror jeg. Åh oh, stærkt. Og så noget, nogle andre. Så det er ret vildt alligevel at tænke, hvor jeg, jeg to bare og købte kamera og mm. var sådan lidt, okay, nu må jeg prøve med min lommepenge og kreere et eller andet om det new wave. Um, og der kan jeg huske, det var totalt grænseoverskridende. Ja. Yeah. Fordi en ting er, at jeg skulle stå og tale engelsk foran alle, når mit engelsk var topsløj, der lød en blanding af, af pakistansk og serbisk og dansk accent. Jeg ved ikke, hvor den pakistanske kom fra, men... Øh, så den var der i hvert fald? Den ja, var der i hvert fald, <laughs> og så... Øh, det var totalt grænseoverskridende. Og i starten var vi jo pisse dårlige, og, og så lige pludselig, så tror jeg bare, at på en eller anden måde, fordi man var så meget af sig selv, man bare blev ved med at være consistent med det, blev ved med at udgive noget, som andre ikke rigtig gjorde, så faldt folk for det stille og roligt i Danmark, og så begyndte det så også i udlandet. Nogle mm. af de største blogs postede det, og sådan noget, du Complex for eksempel, hvis du kender det. Ja... Øh, der kan jeg bare huske, det var, det var, sådan en ret vild tid. Men hvordan husker du din tid i starten, og hvad var det, der var sådan? Var det også meget grænseoverskridende for dig, eller var du bare så ung? Yeah, man det er jeg nogle gange, det, er man nogle gange glemmer. Ja, ja. Det er altså, din manager siger til mig, at du er 23, det kunne jeg slet ikke tro <laughs> altså, jeg var sikker på, at jeg kendte dig i flere år, jeg var sådan, at han er plus 27-28. Ja, jeg, har, jeg har lavet det sådan, jeg var 14. Øh, wow. Det er jo, altså jeg tror egentlig, du siger det lidt selv, fordi jeg var så ung, så tænker jeg ikke over tingene. Nej. Så jeg synes ikke, at det var, det var grænseoverskridende. Jeg synes ikke, det var pinligt at lægge mm. det ud, for jeg jeg forstod ikke, hvor stor en magt det kunne have sådan for min fremtid, og hvor mange der potentielt set kunne se videoerne. For dengang, jeg startede jo også i de her 2012, dengang der var YouTube for mig bare et sted, hvor man uploadede musikvideoer. Og jeg vidste godt, at det var, det var et sted der også, hvor der var en masse hjemmevideoer og sådan noget. Men det var mest i USA, man så folk uploadede ting. Men så faldt jeg over nogle, nogle danskere, der var begyndt at lave de her videoer, hvor de sad og, og snakkede dansk, og snakkede direkte ind i kameraet. Og det blev jeg bare enormt fanget af, for jeg følte, de snakkede direkte til mig. Ja. Og så tænkte jeg, det der, det er fedt. Det skal jeg også prøve. Og jeg interesserede mig også lidt for, for og for redigering og sådan nogle ting. Så, så, de to ting gik ret godt hånd i hånd. Og så uploadede jeg egentlig bare den første video, hvor jeg sagde, at jeg hedder Rasmus, så nu vil jeg begynde at lave de her, de her videoer. Så jeg tænkte ikke over det, og jeg vidste heller ikke, at man kunne få en hel masse visninger. Jeg vidste da godt, at der var nogen, der nok skulle se det, men, men jeg tænkte ikke, ikke videre over det. Var det bare på YouTube, med det samme ja. Eller havde du også nogle andre sociale medier Jeg lagde også? det direkte op på, på YouTube Men i den første video Den ligger ikke på YouTube mere Fordi da jeg blev lidt ældre Så synes jeg det var pinligt At jeg stod der og snakkede med sådan en stemme <laughs> Den var ikke gået i overgang dengang <laughs> øh, Så øh, Men til sidst i videoen der, der, der siger jeg At husk at følge mig på Instagram og på Twitter Jeg tror måske også Facebook Fandes Instagram dengang? Ja det gør jeg det, det kom i dengang. Jeg kan ikke engang huske hvornår det kom Fordi okay. 11 eller sådan noget Okay Det kom, i, ja, det kom for det, det var kommet på det tidspunkt ja. Så, så jeg var jo allerede dengang bevidst om, at okay, hvis nogen skal se det her, så skal jeg huske at dele det på min Instagram og på min Twitter og sådan nogle ting. Øhm, øh, men men det, det lå primært på, på YouTube. Altså, jeg så tænker, når man er 13-14 år og bevæger sig ud i sådan noget, så skal man alligevel også have en rimelig god støtte derhjemme og et ret, ret sundt mm. miljø. Eller ja. være enten meget normalt eller cool skør. Hvad... Hvordan har du modet, hvis du tænker tilbage på at gøre sådan noget der? Der, Altså tænk på, når du kommer i skole igen. Mm. Eller du, så er det jo sådan noget med, så, altså, så er folk sådan, hvad sker der her? Hvem tror du, du er? Ja. Hvorfor laver du sådan nogle her videoer? Kan du huske nogle af de tanker? Ja, det kan jeg godt. Altså jeg, jeg startede midt i en sommerferie. Det var sommerferien til, at jeg skulle til at starte i 8. klasse. Okay. Så jeg, jeg kan godt huske, at jeg var sådan lidt sådan om, kan vide hvad, hvad de ældre klasser eller 9. klasserne måske siger. Jeg tror mest, det var dem, jeg sådan var bange for. Øh, fordi jeg vidste dem for min egen klasse, jamen, der var jeg sådan gode venner med alle, så der, der var jeg ikke rigtig, der frygtede jeg ikke så meget. Øh, men da jeg så kom i skole, jamen, der havde 9. klassen det er selvfølgelig også set. Der. der blev også råbt lidt efter mig på gangene og sådan nogle ting, men, men jeg tog det egentlig ikke så ilde op, øh, fordi jeg synes jo, det var fedt, og der tror jeg egentlig, jeg var sådan ret selvsikker i det. Men igen, jeg, jeg, var jo ikke så gammel, så jeg tror ikke, jeg, jeg havde ikke de der tanker, hvor hvis jeg ikke startede dengang, først skulle til at starte nu, yes. og jeg er 23, så tror jeg da, at vi har meget mere angst, ved. mm. Ja. Så det, altså det, det, gik, øh, det gik jo heldigvis, øh, heldigvis okay. Hvornår startede du hos Play? Det gjorde jeg i 2014. Så der havde jeg lavet YouTube i to år. I to år? Ja. Og på det tidspunkt der havde jeg 16.000 abonnenter. Gjorde du det så stadig fra filia eller? Ja, det gjorde jeg. Ja. Øh, jeg startede på efterskole i 2014. Okay. Og det gjorde, at hele det her år, fordi der var alt det med splay, og jeg begyndte at få mange følgere, så var jeg overhovedet ikke til stede på efterskolen. Mm. Jeg er glad nok for, at jeg gik der, men, men det var sgu også lidt spild af mine forældres penge, tror jeg. Fordi altså mit, mit fokus var et helt andet sted. Hver weekend, der var jeg i København, der var jeg herinde på Sankt Pederstræder og optaget ja. et eller andet. Ikke? Og på de der 10 måneder gik jeg jo så fra 16.000 til 70.000 følgere. Og så skulle jeg til at starte i gymnasiet. Og så gik der halvanden måned, så stoppede jeg det. Og så fortsatte jeg bare på YouTube. okay. Så det gik jo sindssygt stærkt lige pludselig. Og da jeg kiggede på, på efterskole, der havde jeg også min, min første kampagne. Mm. Og jeg kan huske, at jeg skulle lave en YouTube-video, og vi få 8.000 kroner for. Og det var jo sindssygt mange penge dengang. Hvor det jo heldigvis er nogle, nogle lidt andre beløber i dag. Men øh, det var sådan, det startede. Hvad var sådan en video? Jamen det var, det var en, hvor jeg skulle promovere et sodavandsbrand. Okay. Hvor dengang, jamen, der lavede jeg jo meget, der tænkte jeg ikke så meget over indholdet, som jeg, jeg gør den dag i dag. Mm. Der var det meget sådan nogle challenges, noget med at spise en chili, øh, drikke en masse mælk yeah. og kaste op-agtigt. Og det var også det, der er rigtig mange, der ikke helt forstår, at YouTube er ikke bare det længere. Mm. Det var det engang for yeah. øh, otte år siden, ikke? Yeah. men men der er altså sket noget siden. Øh, så det var en, en video, hvor vi lavede sådan en eller anden challenge med det her, den her sodavand. Okay, um. Hvad med dine forældre? Jeg kan forestille mig, at det var sådan et... Så altså, kom efter skole, gymnasie og YouTube, og det er slet ikke populært, mm. som det er nu. De har jo ikke rigtig noget at relatere til. Nej. Der går der, går lidt rygter om et eller andet med, at du får at vide sådan, hey, du har et år til at vise, at du kan leve af ja. det, og så... Ja, ja. Og så, hvis du ikke kan det, så... Sorry. Ja. Så bliver du <laughs> nødt til at finde dig et eller andet. <laughs> Præcis, og jeg vidste jo også godt, okay, hvis de sætter det krav til mig, så skal jeg med, med at arbejde hårdt, for det skal lykkes, det her. Mm. Øh, men altså, fra da jeg startede dengang der i 2012, der var de enormt støttende, og de, de har altid bakket mig op. De var, de var sådan lidt i starten, ah, er du sikker på, at du skal til at opleve sådan nogle videoer? Mm. Og jeg spurgte dem jo heller ikke om lov første gang, jeg gjorde det bare, og så var de sådan lidt, ah, hvad har du? Mm. De forstod det slet ikke. Men så gik de ind og så videoen, og kunne godt se, okay, det er jo, det er jo faktisk meget uskyldigt. Og hvis hvis Rasmus han vil det, så skal han da have lov til det. De var meget sådan med, ah, du skal ikke lige filme alle steder i huset, for de var lidt bange for indbrud og sådan nogle forskellige ja. ting. Øhm, men øh, da jeg så kom og sagde, at vi droppede ud af gymnasiet, der vidste de jo godt, at der var, der var kommet fart på, og det var begyndt at være mere seriøst, men jeg var sindssygt raret for, at de bare sagde, hvad snakker du om Rasmus, selvfølgelig skal du da ikke droppe ud af gymnasiet for at lave det der fuldtid, du skal da have en uddannelse. Men øh, de, var, de var heldigvis enormt støttende og kiggede egentlig bare på mig og sagde, det vidste vi godt, vi ventede bare på, at du selv kom og sagde det, øh, og så sagde de, at hvis, hvis bare at jeg lavede det, som jeg godt kunne lide, så var de sikre på, så skulle det helt nok gå. Øh, de har ikke nogen ambitioner om, og har aldrig haft dem, at jeg skal være et eller andet højt uddannet eller noget i den stil. Jeg skal bare lave det, som jeg godt kan lide. Men var det meget vigtigt for dig, at de støttede dig så meget? Ja, det var det, helt ja. sikkert. Jeg tror ikke, jeg havde haft modet til at droppe ud, hvis ikke det var fordi, jeg havde haft dem. Så det betyder jo enormt meget at have dem i ryggen. Mm. Øh, men de sagde jo så også, nu har du to år til at bevise, at du kan leve af det. Ja. Øh, og så, så, fik jeg, så, så fik jeg lov til det. Tænkte du lige rent display? <laughs> <laughs> ja, præcis. Jeg kunne, vi havde faktisk, jeg på et, vi, vi havde et møde med dem den gang, hvor de sagde, altså vi kommer ikke til at sige til dig, jo drop ud, ja. men selvfølgelig så vil de der synes det var det var fedt. fordi så, så vil de have mere, vi har mere tid til dem. Ja. Uh, jeg så tænker ja. på, når du fortæller mig det her, at du, du har jo skole og du havde du nogle andre hobbyer egentlig ved siden af det? Mm, jeg spillede. Du sagde til mig inden interviewet startede, du var ikke så god til sport og sådan noget. bold og sådan. Noget. Jeg har... Jeg har gået ja. til alt muligt, fodbold, øh, svømning, øh, gymnastik og alt sådan nogle ting. Ja. Men det har aldrig interesseret mig. Jeg har altid bare gjort det, fordi jeg skulle gå til en eller anden sport. Ja. Jeg har gået til guitar i, øh, i tre år, og det blev jeg sådan okay til. Men til sidst så tog, tog YouTube bare lidt over. Mm. Og det er også det, man skal huske på, at YouTube startede jo bare som en hobby. Det var bare noget, jeg gjorde for sjov. Dengang jeg startede, kunne man jo ikke tjene penge på det. Det var ja. bare det var bare for lolleren. Hvad er det, når du virkelig tænker sådan dybt over det, hvad er det for en passion? du også har dengang, men også stadig, fordi du er stadig i gang mm. for at lave det her. Hvad er din dybere mening med det? Altså, jeg, jeg startede jo, fordi jeg bare godt kunne lide at underholde folk. Ja. Men jeg tror, hvis man går sådan helt dybt, mm. så er det jo nok øh, en eller anden form for bekræftelse, man, man gerne har vi have øh, dengang og stadigvæk vil have. Ja. Jeg har jo haft det sindssygt godt gennem hele min barndom, jeg har fået masser af opmærksomhed og sådan noget. Men alligevel så, så tror jeg, at det er, en, det er en form for bekræftelse. Sådan tror jeg, det er med alle offentlige øh, ansigter på en eller anden måde. Og så kan det godt være, at der er ikke, der er ikke vil indrømme det. Men, men bekræftelsen, man får, er jo sindssygt fed. Og det er jo ikke fordi, jeg vil gå, gå fuldstændig ned, hvis, hvis ikke jeg får den, tror jeg. Øh, men, men det er da det her skulderklap, man får. Den her ros, man får i kroppen, hver gang man smider en ny video ud, og man kan se, at folk kan faktisk godt lide den. Yeah. Men samtidig så gør det jo også sygt ondt, hvis folk så ikke kan lide den. Fordi ja. så har man jo siddet her og lavet noget, bundet noget op på ens egen personlighed. Så smider man det ud, og så kan folk ikke lide det. Så kan det godt gøre næs. Ja. Altså, man, man siger jo, at alle mennesker har brug for anerkendelse. Altså, det, der er så selvfølgelig nogen, der har brug for det mere end andre. Mm. Men man kan ikke leve et liv, tror jeg, uden nogen former for anerkendelse. Ej. Fordi jeg tror, at man dør indvendigt ret langsomt. Og der er mange, der siger, at jeg har ikke brug for dit, eller brug for dat eller sådan, det eller hvad der Sådan anerkendelse kommer i mange forskellige for, former, ikke? Ja. Øh, så det forstår jeg godt. det øh, har altså selv været sådan. Jeg tror mere, det handler om, at du, man ikke har fået det opmærksomhed, ja. eller som altså, man har skudt, da, man, da man, man var, lille knæk, mm. Så jeg har altid været meget larmende, for eksempel. Ja, okay. I skolen, og du ja. det var alle steder, og jeg var og snakker meget, og larmet meget, og sådan noget. Jeg har aldrig tænkt sådan rigtig over, hvorfor? Nej. Øh, men så med alderen, så finder man, okay, du tænker man lidt tilbage, og derfor, det derfor. Det godt være, at der var noget der, der hang sammen. Der, der, ja. ikke? Ja. helt klart. Altså, min ting kom jo meget med, at jeg vidste jo ikke, hvad jeg var god til. Jeg er altid sådan semi-god til lidt af det hele, men sådan mm. rimelig sløj til en masse ting også. Ja. Jeg var aldrig sådan rigtig god til noget. Og så kan jeg bare huske, at nogle af mine venner var sådan, at oh, du er god til at anbefale musik, og du er god til at anbefale tøj, og de vil altid gerne shoppe. Hvorfor startede med du interviewet? Når man så tænkte jeg sådan lidt, okay, have en hjemmeside, ja. hvor jeg anbefaler musik og anbefaler tøj. Det var vores blog, ikke? Og det var sådan lidt, okay... Det var der, det gik op for mig, at alle mennesker har et eller andet talent, ja. så længe at de tør at hoppe ud i og prøve de forskellige ting af. Og mange mm. gange finder folk ikke deres talent, fordi de aldrig når til steppet, der hedder at prøve. Nej. De når ikke engang at opleve, at opleve deres første YouTube-video, fordi jeg deres af bare er alle steder, ikke? Det er også det, jeg hører. Der er sindssygt mange, jeg møder, eller nogen, der skriver til mig på Instagram, ja. hvor de siger, at jeg, jeg har altid drømt om at lave lave videoer. Jeg ja. optog også nogen, men jeg turde aldrig at smide dem ud. Ja. Øh, så det er jo også fordi der er mange, der ikke, der ikke helt har mod til det. Klart. Og det synes jeg også er sundt, fordi hvis man har lyst til at gøre noget, så skal man jo gøre det. 100%, men man skal også have en stærk syge for det, ikke? Som du selv siger, nogle gange så laver man nogle projekter, som man ikke putter særlig meget i, og så går de sygt godt. Mm. Og så tænker man, at luksus er der nogen, hvor man bare har brugt fucking lang tid på det, og, og, og lægger det ud og tænker, at okay, det her det er bare det shit, og så fungerer det bare Flocker slet det ikke, og så skal man sidde der med sine egne tanker. Ikke? Jamen, lige præcis. Hvordan har du det med det? Du nævnte det lige lidt før. jo? Ja. Jamen, jeg har det super dårligt med det, ja. også fordi alt hvad jeg laver, der er det jo fuldstændig mig, der er i fokus, og det er ja. jo mere eller mindre, selvfølgelig man skruer lidt op, når man sådan er på kamera, men ja. det er jo mere eller mindre bare mig som person, der jeg, jeg ligger ud på YouTube. Så det gør mega ondt, hvis, øh, hvis det ikke går godt, fordi så begynder man at overtænke det, og man begynder lige pludselig at føle, at det er en selv, der er noget galt med. Mm. Men det er det jo ikke nødvendigvis. Det er måske bare fordi, når man, der er måske bare ikke lige så stor interesse for det, du lige har snakket om i den her video. Mm. Hvis det for eksempel var, var det, ikke? Ja, der er mange faktorer, der spiller ind. Det er også meget sådan noget timing. Ja, ja, fuldstændig. Altså. Og det tror jeg også. Altså, jeg er da ikke sikker på, at hvis jeg startede på YouTube den dag i dag, at ja, jeg vi slog igennem. Jeg tror, det var fordi, jeg startede på det rigtige tidspunkt. Hmm. Der var ikke noget marked dengang. Ja. Så, men til gengæld var der måske et behov for markedet. ikke? Ja, men det, der er den der, du Det handler ikke altid om, hvem der gjorde det først, men hvem der gjorde det bedst. Men så til gengæld findes den der også. Det handler nogle gange om, hvem der gjorde det først. Præcis. Fordi så har du den der, du var det første. Lige nøjagtigt. ligesom... Med, Joe and the Juice for eksempel mm. Det er ikke det bedste juice og sandwich du kan få <laughs> overhovedet Men de var der. Men de var nogle af de første Og så, så, har du bare det der Og det lever forever nærmest ikke? Altså, Hvis man kan bl blive ved med at holde sin forretning kørende mm. um, Noget af det vi starter med Eller noget af det jeg startede med at sige som godt kan lyde lidt forkert, for mange af dem, der kommer til at lytte til den her podcast, og er mange af dine fans. <laughs> og man skal ikke lægge sig ud med, med folks fans, <laughs> øh, især YouTube og musikere og sådan noget. Det har jeg prøvet før, hvor man kommer til at sige noget, der lyder lidt skævt. Men min, min pointe var egentlig med det, at måske har jeg bare ikke været målgruppen, men sådan noget med youtuber, det her med at snakke ind til et kamera. Øhm, nu har jeg set rigtig mange mennesker være rigtig dygtige og, til at lave alle mulige ting og filme sig selv og være på nettet og mm. lave alt muligt content. Og så har jeg så mødt mange af de her mennesker, enten på et diskotek eller til en reception, hvor der er en masse mennesker. Og det er faktisk tit, tit for mig, har det været nogle af dem, som faktisk har været mest akkad ja. i sociale sammenhæng. Hvor jeg har været sådan lidt, okay shit, hvordan kan du være sådan der på kamera, men så at være så sky og så akkad og så alt muligt. Og selvfølgelig i sidste ende er det jo faktisk ret synd, fordi der er mange, der battler med, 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 med mm. angst og alle mulige andre ting, og ting, som de ikke engang selv ved, hvorfor. Øh, hvor jeg har det sådan, hvis jeg tager det der kamera fra mig, og skal lave en af de der videoer med, med, med kameraet mod mig selv, så, det er det, du får så kan uden. jeg bare mærke sådan lidt, ah, ja. derfor laver jeg det ikke så tit. Nej. Men jeg har ikke noget imod sådan en her setting, hvor for der glemmer jeg kameraet på, ja, okay. og når jeg laver mine ting generelt, så er det mere, jeg laver næsten aldrig den der. Men jeg kan godt forstå den der, fordi som du selv sagde rigtig flot i starten, det var, at du så noget hvor du følte, at hey, når jeg ser ham, der taler ind til kamera, så føler jeg mig ikke alene, så føler jeg, at han taler til mig. Så føler at jeg, at kender ham. Ja, præcis. Mm. Øhm, men du sagde også selv lige før det her med, at du putter sådan en game face på, og det gør man jo, når man laver tv, når man laver content, når man laver alt det og det samme, hvis altså, nogen skal holde et, et foredrag ja. eller lave et oplæg til et eller andet, så skruer man jo op. Selvfølgelig gør man det. Altså jeg har, det, jeg har fået meget ros for, det er, at folk siger altså, at du er meget dig selv, mm. som du er her og her. Altså i virkeligheden, eller whatever. Øhm, har du nogensinde haft den der følelse af, sådan, at du skulle leve op til et eller andet, fordi at du har lavet det, du har lavet? Og så når du så kommer ud i den virkelige verden, for du har jo boet på Fyn. Mm. Når du så kommer til København, hvor alt sker ligesom, så er du jo lige pludselig kendt, ja. men du er kendt i dit værelse med et kamera. Ja. Kan du godt forstå hele den her... Ting jeg bruger at komme ind på her. Ja, det kan, sagtens sagten. Jeg ved godt. Og hvordan har hvor hvordan din holdning til hele det her? For du må også kende en masse YouTubere, som måske du også mm. har mødt, som er sådan okay, hvad sker der? Hvorfor er du sådan? Og, sådan, ja, ja. og, du. Ja, altså, og hvorfor jeg, tror du det er sådan? Jeg vil starte med at sige, jeg forstår godt det du sagde i starten det her med, at ja. du måske synes det var sådan lidt Akavet det der med YouTube, Og det måske ikke helt. Du var måske ikke helt i målgruppen, fordi, altså det er også indtil videre har det i hvert fald været meget de de lidt yngre der der mm. ser YouTube. Øhm, og jeg tror, det er fordi de ikke tænker så meget over det her med, hvordan kan de her personer er i virkeligheden. De tror måske bare, at de er sådan her. Ikke? Ja, ja. Og de kan ikke se helt igennem det her med, at måske det er bare en facade, hmm. nogle af dem tager på. Men, men jeg synes også, at markedet er blevet modnet enormt meget i løbet af de sidste et par år. Så der er også mange ældre, der, der ser YouTube. Og jeg gætter Klar. på, at du ser sikkert også en masse YouTube. Ja, ja, ja. Det er måske bare ikke lige øh, nødvendigvis så mange danske YouTubere og sådan noget. Ja, ja, øh, også fordi nu bliver YouTube brugt til så meget andet. Men, men jo, helt klart Altså, da jeg startede med at lave min første video Havde jeg jo aldrig nogensinde tænkt at Der er nogen i den virkelige verden, der kommer til at vide, hvem jeg er Fordi det var jo bare på YouTube, jeg uploadede Og efter jeg er blevet ældre, kan jeg selvfølgelig godt regne ud Jo, selvfølgelig vil folk i virkeligheden også kunne genkende dig Hvis de kan, kan se dig på YouTube men, men det var ikke derfor, jeg startede Altså, jeg startede jo bare, fordi jeg syntes, det, det kunne være sjovt Og jeg havde overhovedet ikke nogen ambition om At jeg skulle blive et offentligt ansigt på noget tidspunkt jeg kan huske første gang, jeg ligesom bliver genkendt. I virkeligheden synes jeg også, det var enormt mærkeligt. Det var i, det var i, det var i Svendborg. jeg kan tydeligt huske, hvad, hvad, tøj jeg havde på. Jeg havde sådan en rød og hvidstribet skjorte på. En rød kasket, der var alt for stor. Og jeg husker, der kom en dreng over og prikkede mig op på skulderen og sagde, hvad, øh, må jeg ikke få et billede? Og jeg var sådan helt, altså hvad, hvad, et billede med mig? Hvad, fanden? og det fik han så, jeg stod med mine kammerater, som også synes, det var så mærkeligt. Øhm, og siden da, der, der er det jo bare blevet, blevet vildere og vildere ja. Men Jeg synes også det har været øh, Altså selvfølgelig når man, når man møder folk Så skal man se det som et kompliment Fordi det er jo et eller andet sted et skulderklap Selvom man nogle gange glemmer det Fordi der er også ofte hvor jeg ligesom tænker Åh oh, det er faktisk ubehageligt at der er så mange der, der ved om jeg er. Mm -hmm. For eksempel i går der, der gik jeg Der gik jeg lige herinde på øh, omkring øh, strået Faktisk her omkring hvor vi sidder nu Og så kan jeg godt se, at der er en dreng over på den anden side af vejen, der kigger på mig, og jeg går ligesom over fodgangerfeltet. Og da jeg så går helt tæt på ham, fordi jeg bare skal forbi, så klapper han mig ligesom på skuldrene og siger, god dag, ikke? Og et eller andet sted, det er jo meget sødt, men jeg var også sådan helt, hvorfor siger du det til mig, Og det kan sgu godt være sådan lidt angstprovokerende nogle gange, det her med, at folk de ligesom råber ens navn, Folk er jo for det meste søde, men der er selvfølgelig også ubehagelige men, oplevelser ja. en gang imellem. Jeg kan huske, da jeg begyndte at blive genkendt i starten. Ja. Det var på diskotek og sådan noget, så stod folk og glødede meget, og så var jeg sådan lidt, hvad gløder du på? Mm. Fordi jeg var sådan fresh out the hood, du, boy, du, du var du blev helt et, provokeret af ja, det, Ja, men fordi du var sådan, hvor jeg har vokset op, så gløder du ikke sådan på folk. <laughs> så så spørger du bare, hvad så på ja. gløder du på, du boy, ikke? Og så kommer over og siger til personen sådan, hey, hvad gløder du på? Så er det sådan lidt. Ja, det er bare er det ikke dig. Jo, men hvorfor <laughs> hvorfor du så hvorfor smiler du så? Du så ikke? det som en provokation. Ja, men hvorfor smil? Nej, vi vidste ikke hvad det var. Nej, det var bare okay. sådan et, hvad sker der? Og du vil tænke mig, jeg har ikke oplevet det der. Mm. Så mit spørgsmål går, ind egentlig ud på at, til, at jeg det, fordi jeg har ja. en ansigt med det selvfølgelig, men det var fordi så lidt efter lidt efter lidt så har man begyndt at finde ud af det er jeg i hvert fald, mm. jeg ved ikke om du har det sådan, hvad det er for nogle slags blikke og ansigtsudtryk folk laver, når de godt ved hvem <clears throat> hvem man er. Så hvis nope. jeg går ind i 7 Eleven forleden, kunne jeg godt mærke, at ham, der stod bag kassen, han opførte sig lidt anderledes <laughs> med sin service, han gjorde på de fire andre, der stod i kø. Fik kø. du god service så? Ja, ja. okay. jeg du bliver kan godt mød, være, jeg... han bare ekstra dårligt. Ah, nej, jeg bliver <laughs> faktisk mødt, jeg vil sige, 98% af positive vibes. Jeg har ja. faktisk næsten aldrig, det er faktisk ret vildt, ikke mm. i 10 år, er næsten aldrig mødt af negativitet. Det, er altså, næsten det, aldrig. Det samme her. Ja, det er virkelig, virkelig positive ting, ja. folk siger, når man møder en. Og folk er jo glade. Men er du ikke også glad for det? Er Ville, det ikke virkelig jo, helt vigtigt for helt dig? Og det her med, hvis nogen lige spørger, må jeg få et, et selfie? Jeg bliver jo aldrig ja. sur, hvis nogen spørger ja, overhovedet. Jeg siger altid ja. Men vi er enige om, du har forstået de der blikke, der kommer nu. Hvordan ja, det er, det ja, ja, ser ja, ja. ud. af for pokker. <laughs> det, det Så du jeg. spørger ikke folk, hvad du på <laughs> nej, nej, aldrig. Men det er også, altså, jeg kommer over fra en lille bitte by, uden for Svendborg. Ja. Og jeg har altid jeg, altså det, jeg ved ikke, om det, det lyder forkert over for dig, men jeg har, jeg har virkelig... Jeg synes selv, jeg er blevet opdraget ret godt. Jeg har altid fået at vide, at du skal opføre dig ordentligt. Og, øh, altså jeg, jeg have en ballade med, eller <laughs> ja, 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 det gør jeg. Jeg, jeg kunne aldrig nogensinde finde på at sige til en, hvad glor du på? Ja. Hvis der er ingen, der kigger på mig, så må han jo kigge. Altså, ja. Og så må jeg... Ja. Det kan godt være, at jeg bliver lidt, lidt ukomfortabel, når han gør det, men, men jeg bliver aldrig nogensinde provokeret af det. Nej, nej. Øhm, så når folk lige spørger, om jeg får få et billede, så, så prøver jeg ligesom bare at tage det med et smil og tænker, men det er jo faktisk bare, fordi de måske godt kan lide det, du ja. laver. Øh, sådan noget som forventninger. Ja. Altså forventninger til, hvordan du er, forventninger til dig selv. Mm. Det er i starten. Øh, vi, vi nåede ikke helt rundt omkring det der spørgsmål med det her med at være noget foran kamera, og så komme ud i den virkelige verden og være måske socialt Ja. Hvordan man faktisk... I de fleste menneskers tilfælde, hvis, øh, hvis jeg sagde til din manager, tag lige i telefon frem og film dig selv og sige eller andet, så ville hun tænke, mm. glem det. Det er jo hendes måske zone, hvor hun ja. ikke er i sin comfort zone. men hos YouTubere er det faktisk deres komfortzone. Mm. Hvilket er ret ambivalent ja. på en eller anden måde. Jamen det, det er underligt. fordi... Det... Hvordan, for det bliver du nødt til at fortælle mig, for du er YouTuber. Ja. Hvordan kan det være, at, at de fleste måske har det fedt foran kamera og når de kommer ud i den virkelige verden, er det måske ikke lige så? Er det ikke et problem måske eller? Jo, det, det, tror jeg. Og jeg, sådan har jeg det da også selv. Altså, jeg er selv som person. Det ved jeg ikke, om du sådan fornemmede eller noget, da, der du, der vi mødte hinanden i dag. Ja. Men, men jeg er egentlig ret introvert. Det kan godt være på YouTube. Jo, jo, der er jeg på og alt sådan noget. Men, men privat, der er jeg meget stille og rolig. Og kan godt lide, når der ikke er særlig mange mennesker og sådan nogle ting. Ja, du flyttede også fra København. Ja, præcis. Jeg flyttede tilbage til Svendborg, ja. fordi jeg bare skulle have, have ro. Ja. Men jeg tror, grund grunden til, at jeg sagtens skal snakke til et kamera det er fordi, jeg tænker ikke over, at der sidder nogen på den anden side. Mm -hmm. Jo, selvfølgelig så ved jeg det da godt, men, men når jeg snakker til et kamera, det er jo en død ting. Ja. Og jeg kan jo bare tage det om. Så, så, og så tror jeg også, at jeg har lidt svært ved at svare på spørgsmålet egentlig, fordi jeg har lavet det i så mange år. Ja. Så det er, bare blevet, det er bare blevet en ting. Og har du set nogle kollegaer, du ved, som, hvor du har tænkt det der, sådan, okay, vildt nok. Sådan der. Du er jo ikke sådan i virkeligheden. Ja, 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 jo det har jeg, det har jeg yes. Jeg tror bare, at det er fordi jeg kommer fra et sted hvor sådan lidt Autenticitet er rigtig vigtigt for ja. mig Og jeg har det også sådan lidt Jeg tror at mange af de her mennesker måske Smider noget på YouTube, fordi at Det er nemmere at sende både ros Og hate mm. igennem nettet End at gøre det i virkeligheden Fordi i Danmark er vi jo totalt dårlige til ros ja. Så når du laver noget på nettet Så får du den her ros på nettet, for det er meget nemt For mm. folk at rose igennem nettet, det er også nemt At hate rigtig meget og skrive alt med lort jeg og det er bare ikke det samme i virkeligheden. Nej. Medmindre folk lige får en lille øl eller et eller andet, så er de så, uh, jeg er helt livet, og oh, min ven, ja, og så okay, noget. du er så dygtig, ja, ja, jeg tænker ja, altid på dig. Ja, præcis. Men er det måske også noget med det at gøre? Altså sådan der, Altså så det det mm. deres comfort zone, fordi der, der får de anerkendelsen og rosen, men det gør de måske ikke på samme måde i virkeligheden. Det, det tror jeg, du har ret i. Øh, jo, det, det, det tror jeg er et, et, et rigtig godt bud. Øh, men jeg tror også, det er fordi, at rigtig mange af dem, der laver YouTube, mm. i hvert fald dem, der startede dengang jeg gjorde, det var måske nogen, der egentlig var ret stille i skolen. De havde måske ikke så mange venner. Mm. Øh, jeg synes altid, jeg har været gode venner med dem. Jeg gik i klasse med og sådan nogle ting. Men efter skole, der så jeg ikke med så mange. Der kunne jeg egentlig bare godt lide at komme hjem. Og så tror jeg måske, det har været min og nogle af de andre YouTubers måde at blive social på. Altså så kunne det godt være, at der ikke var, var så mange øh, venner i virkeligheden, men så havde man bare en masse virtuelle. Ja. Og jeg tror, fordi at mange af os har haft det sådan, så gjorde det også alle os, der startede cirka samtidig der i 2012-2013, vi har et enormt stærkt bånd, fordi vi jo ligesom bondede over det, hmm. og ikke havde så mange udenfor for YouTube. Giver det mening? Ja, det giver meget mere. Jeg sidder og til gaming lige nu. Ja, For det blev jo også bashed rigtig meget, det her med, at så har man en, en søn, for eksempel, mm. som bare sidder og dræber sig selv ja. i gaming. Men jeg har da set, for eksempel, nogen jeg kender, som har faktisk fået venner igennem, at de spiller, og de er gode til et spil, og så, mm. så, så sidder de på en, på en sådan en, på Discord, eller hvad det ja, de ja. nu sidder på, og snakker med fire andre. Præcis. Og så lærer de folk at kende, og så bliver de venner, og så er de venner, og så er det godt være, at de ikke har ligesom mange venner. Og det er jo smukt. Det er jo mega smukt. Der er jo en ting, sådan, fordi der bliver snakket virkelig meget ned til det. Men der er enormt mange, der bare ikke. Jeg tror kan bare, jeg at gøres med at være mode. sociale i ja. virkeligheden. Ja. Men så får de det på den måde i stedet. 100, men så synes jeg også, at det er vigtigt, at. Så kan det godt være, at du, de har det svært i virkeligheden, mm. men så kan de tage det her lad os sige gaming eller YouTube. Men så skal de også videreudvikle det til det, synes jeg personligt, til det virkelige liv. Fordi ja. det er svært at rende rundt i et liv, hvis du skal ud og have arbejde og, og alle mulige andre ting. Mm. Og rende rundt og have det sådan der, fordi det er ikke nice at have. For eksempel social angst. Nej. Jeg har prøvet på et tidspunkt at have sådan noget, hvor bilerne, hver gang de kørte forbi, så troede jeg, at alle biler. Det lyder lidt sygt mm. at sige, men alle biler glødede på mig, ja. selvom jeg ikke er mm. overhovedet kendt. Men sådan, bare den der følelse, der kan jeg huske, det var sådan, at jeg kunne ikke stå på store gader med mange biler, for jeg følte hele tiden, sådan, at, ja. at alle biler kørte forbi, de kiggede på mig, og det var, det var virkelig ubehageligt. Mm. Det forstår jeg godt, og det er også øh, fuldstændig rigtigt. Altså, ja. det kan godt være, at det jo det er vigtigt for folk at der sidde derhjemme, ja. øh, eller nogle folk i hvert fald sidde derhjemme og game og snakke over mm. Discord og sådan nogle ting eller så YouTube. Øh, men, men jeg tror også og har også mærket på egen krop, at det er sgu også vigtigt at komme ud af den comfort zone yeah. og så snakke med folk. Præcis. Nu fordi jeg droppede ud af gymnasiet, mm. så havde jeg jo ikke så mange venner dengang, fordi de gik i skole, dem på min egen alder, og jeg sad selv derhjemme og havde travlt med YouTube mm. og bygge den forretning op. Så jeg føler faktisk Den dag i dag At jeg er gået glip af noget socialt Og føler mig på en eller anden måde lidt begrænset Når jeg skal ud og møde nye folk mm. Og det er jo underligt fordi jeg er vant til at snakke Til, til nogle gange flere hundrede På YouTube Men hvis jeg skal ud og møde en ny person mm. Så har jeg svært ved at small talk yeah. <laughs> Og jeg tror det er, fordi jeg ikke er gået i gymnasiet Ja yeah. <laughs> altså, Jeg har det, det på samme jeg, måde. Jeg, ja, Det tror jeg virkelig Og det har jeg tit tænkt på Og jeg har også tænkt at den eneste grund til, at jeg fortrød, at jeg ikke er gået i gymnasiet, ja. det er fordi, jeg mistede det der sociale. Jeg har aldrig været til en gymnasiefest. Selvfølgelig har jeg været til forskellige Hvor private. får du så de sociale hen? Jamen det havde jeg jo heldigvis igennem mine kollegaer på YouTube, for de gik jo, mange af dem gik heller ikke i skole. Aha. Så vi har jo, det er derfor, vi har sådan en helt fuldstændig unik Der er jo mange, gode. der får inklusive mig selv det sociale igennem by, så mm. tager du i byen. Det gør jeg heller ikke. Nej, det det, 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 det hørte jeg, ikke. godt. Om. Det hørte jeg godt. For folk, de kigger på en, eller skubber en, eller noget, det synes jeg er ubehageligt. Ja jeg gør ikke noget ved det, men, men jeg synes heller ikke, det er rart. Nej, nej, nej. Det er ret, det er vildt mm. at tænke over. Det er, no altså, det er i hvert fald den, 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 største, største årsag til, at jeg fortrød, at jeg ikke lige tog den Har du haft det på et tidspunkt, det her med, at når du har lavet så meget det, du har lavet, mm. og du dropper ud af de her forskellige ting, at du blev... Jeg følte i hvert fald på et tidspunkt, at at jeg blev dummere og dummere og dummere. Fordi det mm. eneste, jeg sad og lavede, var musik, fodbold og måske fashion. Ja. Så det vil sige almen politik, eller almen mm. ting, som folk går i skole, har et arbejde og sådan noget. Jeg følte bare hele tiden, at jeg blev dummere. Mm. Fordi jeg kun koncentrerede mig om det, mit arbejde var omkring. Mm. Har du haft den følelse før? Ja, det synes jeg. Jeg har nogle gange følt Jeg har ja. følt, at jeg gik glip af noget, virkelig informativt, og noget nogle gange almen viden. Ja. Men, jeg har også altid husket at tænke på, at jamen det, som jeg godt kan lide at lave, det, som jeg håber, jeg skal lave resten af mit liv, mm. det ved jeg til gengæld mega meget om. Ja. Og det har jeg altid vægtet højere. Og man kan også sige, at det, du har været med til at lave, har jo også været med til at inspirere mange mennesker, hvor at mange mennesker laver et eller andet, tager en arbejder for selv, tjener en masse penge, men det er ikke sikkert, at deres legacy, når de engang dør, har været med til at inspirere en masse mennesker til at gøre en masse ting eller positive ting. Nej. Kan du følge mig lidt det? Ja, der? det kan jeg sagtens. Det kan jeg sagtens. Øh, men det er men... også derfor, jeg bliver ved med at lave det, jeg laver, indtil jeg ikke synes, det er sjovt mere. Ja. Fordi for mig det vigtigste er, ligesom, jeg tror også, det er det vigtigste for dig, at være med til, det kan jeg se på nogle af de nye ting, du laver også, sådan noget med at være med til at inspirere, og man har en og man har et navn, som er med til at ændre mange menneskers liv. Og så kan jeg forestille mig også, at det er super vigtigt for dig. Ja, jo, men helt vildt. Det, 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 det er det. det uh... Og det er også blevet et drive for mig, mm. det her med, at nu vil jeg ikke bare underholde folk og have den der bekræftelse, men jeg vil faktisk også rigtig gerne inspirere folk. Mm. Jeg vil gerne lære folk noget, og det er også derfor, jeg er at lave det her mere seriøse indhold nu, end, end, end hvad jeg gjorde for, for år tilbage. Mm. Fordi, når jeg en eller anden dag skal herfra, så vil jeg gerne have sat et aftryk. Mm. Det vil jeg synes var mega fedt. Det er jo også alt, at man har det sådan, ikke? fordi altså, når man er død, så, så er alt jo ligegyldigt, så er man jo væk. Ikke? Men, men alligevel, jeg vil gerne være med til at inspirere nogen, og jeg vil gerne være med til at ændre noget, og bruge min stemme på en eller anden måde, som, som ikke bare var, var ham, der sad og spiste chili og kastede op. Ja, præcis. Det var kun fucking nice, du har det sådan, og det, mm det siger bare meget om dig. Der er to ting, der er vigtige, når man, øh, når man i dag forlader. Det er, hvad, hvad for indtryk, man har gjort på mennesker, og, og, man har stiftet måske en familie, så ens familie tre kan leve videre. Ikke? Præcis. Øhm, hvad hedder det? Du snakker om det her med, at du lige pludselig stiger fra 16 til 70.000 mm. forhold, og der, sker bare en masse ting. Kunne du holde til det? Ja, det kunne jeg godt. Du, det... blev ikke, øh, du, du blev ikke helt flyvende. Nej. Du har det... og sådan noget. Altså jeg, igen, jeg, jeg, tror virkelig, jeg skal takke mine forældre for det, fordi jeg har altid fået at vide, husk nu, hvor ja. du kommer fra. Ja. Husk nu, at altså, højt at flyve, øh, langt at falde. Ikke? Ja. Jeg, jeg har altid fået at vide, at husk nu at være, være dig selv, og husk nu at, øh, og, ikke tænke for høje tanker om dig selv, og sådan nogle ting. Så, så, jeg synes godt, jeg kunne, jeg kunne tåle at få de her følgere. Selvfølgelig så, så er jeg da... Har jeg da haft nogle udfordringer og sådan nogle ting? Der er en masse tanker, jeg overtænker rigtig meget og alt sådan noget. Jeg tror da også, det er fordi, man, jeg altid er blevet bedømt, lige siden jeg var 14 år, øh, af folk, som, som man ikke kender. Og, og man ja. vil jo også gerne øh, fremstå så godt som muligt. Det vil jeg i hvert fald rigtig gerne. Øh, det tror jeg da alle mennesker gerne vil. Ja. Øh, men, men jeg synes aldrig, at jeg sådan har haft, øh, haft et eller andet stordighedsvandet. Det håber jeg i hvert fald ikke, at nogen har, har haft en opfald. Det. Det, det har ikke været meningen. Men det er meget nemt for folk også at få sådan af det jo. Jamen bestemt, altså, der, og, og især i Danmark, ikke? Øh, fordi der er, er, jo ligesom en jantelov, og der, der skal ikke meget til, før at, at folk mener, man har, folk man der, har brugt den. Folk, der lytter til min podcast, ved, godt, at jeg er ikke er så stor fan af janteloven, <laughs> men den, på, slår på, mig på, noget, på nogle få, nej, men jeg, er også, altså, sådan, jeg har det sådan, ja, fakta er fakta. Ja, jeg synes, kan hvis, du følge mig lidt i nogle, nogle henseende og så er det sådan lidt. Hvis folk, de har opnået noget, ja, ja. noget, noget, noget flot eller noget unikt eller noget i den stil, Ja, er det Så skal de anerkendes, det synes jeg virkelig Præcis, og det gør jeg også meget igennem min podcast Altså jeg siger tingene som jeg har Som, mm. som, som jeg føler ikke? Men øh, Der er, øh, Altså kan du huske den her tid Hvad føler du der sker som er anderledes En ting er at du bliver mere kendt Du mm. tjener mere og alt det her Men kan du huske hvad der sker i dit liv omkring det tidspunkt Det begynder lige pludselig at gå lidt hurtigt Ikke det, det, begynder at gå rigtig hurtigt. Og det går hurtigt hurtigt. Det går, det går sindssygt hurtigt. Altså, ja. det, det, er, sådan noget, hvor jeg stiger med et par tusind følgere om, om ugen nærmest. Ja. Ikke? Øhm, og der var enormt mange ting, jeg skulle, skulle tage stilling til. Så jeg tror, at i den her periode fra 2015, hvor jeg starter i gymnasiet, dropper ud efter halvanden måned, og, og så et par år frem, altså, der bliver jeg voksen. Ja. Jeg, jeg, har aldrig sådan... Folk har altid snakket om det der med, at ej, min teenageår, det var, det var det fedeste i hele verden, og øh, der er også mange, især forældre, der ligesom siger, jamen, det var ligesom der, mit barn havde sit, sit oprør. Mm. Det føler jeg aldrig, jeg har haft. Altså, jeg, jeg, og jeg ved, ikke, om det, jeg ved ikke, om det er normalt, for jeg har ikke prøvet andet, men, men jeg føler ikke, og jeg ved ikke, om det er en følelse, at, at man bliver det forvirrende, men, men, jeg ved ikke, om det om man som teenager føler, man er teenager, men det har jeg aldrig følt i hvert fald. Fordi skulle lige pludselig tage stilling til, at okay, nu skal jeg lige forhandle den her kontrakt. Nu skal jeg lige skrive under på det her beløb og, sådan nogle ting. Det, var, det er det selv i starten? Ja, altså selvfølgelig. Jeg var jo, jeg var jo connected til, til et bureau, øh, som, som forhandlede ting og sådan noget. Men jeg var jo stadig i forhandling med bureauet. Hvem rådgav dig så? Det gjorde forældre min, eller? Ja, mine forældre. Så godt de nu kunne. Min far er ingeniør, min mor er økonomer, så der var ikke... Øh... Så er der styr på det. <laughs> så der, men, men ja, der var, der var, styr på det, øh, men, men, de havde jo ikke noget som helst forstand på det, jeg lavede. Nej, nej. Så de prøvede jo bare det, de kunne. Og jeg brugte især min far rigtig meget til ligesom at spare sådan nogle ting. Men ellers, der var jo ikke noget rådgivning, så det var jo... Det var også derfor, at jeg følte, at jeg lige pludselig blev meget hurtigt voksen, fordi jeg skulle tage ansvar, og jeg skulle ja. bygge den her forretning op selv. Ikke? Præcis. Altså, man kan jo sige, at du jo ligesom du har gennemgået puberteten igennem Og blevet voksen igennem Mens hele internettet så på Ja Altså øh, Hvordan føles det egentlig at din ungdom ligger ude på nettet Og er totalt blottet Både undervejs mm. men også nu Har du siddet, nogle gange og tænkt over det Jeg, jeg har tit tænkt over Kæft jeg glæder mig til at jeg bliver pensionist Og så skal sidde og se, se, tilbage på hvordan jeg var Og hvis jeg bare går to år tilbage nu ja. Altså jeg krummer jo min tær så hårdt Men fortryder du? Jeg fortryder ikke Jeg fortryder overhovedet ikke jeg synes ikke, der er noget, jeg sådan kan komme i tanke om lige nu, ja. som jeg fortryder. Fordi det kan godt være, at vi gør det anderledes den dag i dag. Ja. Men hvis ikke jeg havde gjort, som jeg gjorde den dengang, ja. så er det ikke sikkert, at jeg havde siddet her i dag. Mm. Og i dag synes jeg, jo, at jeg har det virkelig fedt. Jeg synes, at jeg har et mega fedt liv. Mm. Jeg lever af det, jeg elsker, og jeg inspirerer forhåbentlig en masse mennesker og sådan nogle ting. Ja. Øh, så, så jeg fortryder ikke. Men du, det er alligevel vildt nok at gå igennem det, mm. og så på nettet, og alle følger med. Ja. Har du så også sådan nogle fans, der total altså, hvor du føler, at de kender dig bedre end dig selv på en eller anden måde? Altså, jeg har, jeg har, har et par stykker, og har også haft, haft førhen, altså, hvor det var sådan, det var lidt uhyggeligt, ja. fordi de vidste sygt mange ting. Og altså, jeg havde mødt dem 20 gange, fordi ja, de jo bare ja. mødte op hver gang, man, jeg var ude og holde foredrag eller noget af den stil. Okay, ikke? du har holdt foredrag også? Ja, det gør ja. jeg, det gør ja. jeg ofte. Øh, tager rundt for ligesom, at fortælle om alt det, jeg laver. Okay, okay. Og der er der, altså, der er der nogle hardcore nogen, og jeg kan jo også fornavnet på nogle af dem, ikke? fordi ja, ja. det, de, de er meget øh, lojale og trofaste. Men selvom det er uhyggeligt, så er det jo også fedt. Ja. For så må man jo gøre et eller andet rigtigt, siden at de, 100%. de bliver ved med at holde fast. 100%. Ja, det kan jeg godt føle af. Aha. Der du da du begynder at være helt flyvende, ikke? Mm. begynder du så nogle gange at tænke lidt over, om folk egentlig bare så dig fordi du er hvad du er og hvad du laver, og sådan ja. kan du føle mig lidt. Det, det tænker jeg faktisk ret tidligt, ja. øhm, men det var fordi det kunne jeg bare mærke. Ja. Det var især der lige omkring gymnasietiden, som så ikke var så meget gymnasietid for mig. <laughs> øh, der, Heller ikke her, kan jeg fortælle dig. <laughs> <nej, okay. laughs> ja. øhm, jeg, jeg kunne ret hurtigt mærke sådan folk, der bare ville være venner med mig, fordi ja. de godt kunne lide mig som person. Men jeg kunne også godt mærke dem, der, dem, der måske bare gjorde det, fordi man, man havde lidt følgere et eller andet sted på nettet. Mm. Men samtidig så var der også nogle af mine venner, der faktisk tog afstand til mig, så det gik også den anden vej. No. Øh, der var nogen, de synes måske, det var lidt mærkeligt Og det er også det, man skal huske på At i dag, hvis der er nogen, der laver en YouTube-kanal Så i hvert fald den unge generation De synes måske bare, det er fedt Eller tænker, det er da meget normalt mm. Men dengang, da jeg startede Der var man jo en freak, hvis man gjorde det Jeg mm. ved ikke, om du også oplevede det. Ja, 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 ja. Altså, det Folk synes jo, det var så mærkeligt Fordi for hvorfor laver han det, og han skal da ikke tro, han er noget Og det er jo igen janteloven, de der kommer ind på en eller anden måde øh, Så ja. der, var, der var helt klart også nogen, der, der tog afstand og på den måde, der finder man jo også bare ud af, hvem man skal holde fast i. Ja, men, ja, men føltes det ikke sådan, at det er fake på en eller anden måde? Vil, vil du ikke bare gerne have, at folk kan, kan lide dig for at rasmus den rigtige, du er? Jo, jo, helt bestemt. Og det er jo også derfor, jeg har jo også kun holdt fast i dem, som, som jeg kunne mærke, der, der var oprigtige. Mm. Øhm, der er også nogen, jeg har været venner med i, i, i længere tid, hvor jeg ikke helt har kunne gennemskue det. Mm. Men yeah. hvor altså, hvor, hvor, de så bare, ja, hvor man på et eller andet tidspunkt så finder ud af, okay, der var måske ikke helt så meget venskab over det. Øh, jeg ved for eksempel, jeg har holdt mange fester, så er det sådan, og Nå, når man holder fester, så alder, hvad så? Ja, og så fuld, så holder man ikke fester mere, så er det sådan, nu kan jeg ikke benefit jeres ja, liv. Ja. Øh, okay, det var fedt. Ja. Jeg kan huske, jeg inden jeg startede, eller jeg, jeg, var, lavede faktisk YouTube dengang, men inden det sådan blev stort, der arbejdede jeg på McDonald's i Svendborg. Jeg har også arbejdet på McDonald's. Altså, man lærer fandme meget af at arbejde på McDonald's. man, altså, man skal ikke undervurdere det. Nej, nej, Det man, nej. skal man ikke. Hold kæft, jeg har lært meget det. Det er undervurdere. undervurderet. Jamen, det er det virkelig. Ja, ja. Det er det virkelig. Jeg har stor respekt for dem, der står derinde. Øh... Nå, hvad hedder det? Der er et par år senere, der ligger jeg et billede op på Instagram, hvor jeg står ved siden af en mega fed Mercedes, jeg har ved at køre i. Ja. Og så er der en af mine gamle kollegaer, som jeg har snakket med i et par år, der skriver til mig, så skulle man alligevel have holdt fast i venskabet. Nej, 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 nej. Så skriver han? Hvor jeg var sådan hvad fanden? Og så skriver han så, sig endelig til, hvis du vil give en tur, jeg kommer gerne til dig. Hvor jeg var sådan helt, okay, du er en fed type. Det er dig, jeg skal holde fast i. Wow. Og der, altså, der afslører personen jo fuldstændig sig selv, ikke, når, når, når han skriver sådan. Øh, så sådan noget, det, altså det, det er man også udsat for, ikke? Det er <laughs> ret sygt jeg har ikke hørt i live altså, Nej. folk er, Normalt gør folk mange af sådan nogle der ting Ja, men så, så gør de, det, gør det altså, ikke. Så han har sagt ikke? Det var Det er også, man skal holde fast i Ved du hvad, jeg læste en quote i går du, folk, der støtter det, du laver mm. Over længere tid, hvor du kan se der er ikke, De ikke gør det, fordi det skal benefit dem selv mm. Det er nogen, man virkelig skal sætte pris på Ja, det skal man også Altså virkelig, fordi at det er nogle virkelig, det er nogen, der ved det godt. Præcis. Fordi der er også mange, der bare støtter en, fordi de bare vil benefit af, hvad du laver. Ja ja, lige præcis, og inviteres netværk mere til alt muligt er og, og, ja, ja ja, ja præcis. Ja. Det er Ej, også det... med sværterne, vi giver i. Hvad ja, med det... sådan du, du har en kæreste nu, har du det ikke? Jo, det har jeg. Jeg spurgte Sanka faktisk, som er i samme management, som mm. I er, et spørgsmål, der jeg interviewede ham, hvor at, hvor jeg, nu skal han være far eller? Ja, har hun født? Hun har født. Har hun ja, født? Ja, ja. Okay, hun har født. Ja. Nå, men i hvert fald, øh, der stiller jeg ham sådan lidt med kærlighed. Og sådan, fordi at når du er kendt og har mange mm. penge og sådan nogle der ting, så er det svært at finde en kvinde. Jo. Mm. Fordi hvem siger, hun er der for, for Rasmus, hun er der for Rasmus mm. Brohave måske. Mm. Har det været svært sådan noget der? For eksempel det der med at man ved, okay, er det der mm. egentlig bare fordi, at du har alle de her gode, eller er det der faktisk for, for dig, de værdier og alle de her forskellige ting? Det, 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 Hvor lang tid de, har vi været sammen? Vi har været sammen 3,5 år. Okay. Faktisk i dag, når vi optager det her. Ja. ja. Har, I, har, du, har I årsdag? Eller er det 3,5 tre tre årsdag? Har tre et ja, 3,5 årsdag. 3,5 årsdag. Gør man noget der? Ja. Nej, overhovedet ikke. Vi, øh, vi nævnte bare lige for hinanden i morges, kom Nå, lige okay. i tanke om det. Hvem huskede det? Øh, det gjorde jeg. Det tror jeg ikke på no, det Så er det tøffel mand Det er, tøffel, mand. Jamen, hun, det hun er sådan noget kvinderne skal huske Hun mindede meget om <laughs> det i foråret Så kiggede jeg lige på datoren i dag Hvad fanden Nej du er en god mand <laughs> Jo tak Jeg prøver i hvert fald <laughs> øh, Nej men jeg, jeg synes egentlig at Det har været lidt det samme som, som I forhold til at finde venner ja. øh, Og venskab At de ofte så afslører De skulle sig selv hvis, hvis de har nogle forkerte intentioner Aha. Øhm, Så, så det, jeg synes ikke det har været så svært Så tog du en så på McDonalds Day første gang hun har faktisk også arbejdet på McDonald's, for at ikke ja. så det ikke skal være Ja. Men du skal altid tage kvinder på sådan nogle rigtig sløje dates til at starte med, fordi så du, hvis, du overlever den, så, de, så, er du god. <laughs> vores, vores, første date var på en eller anden café i Fredericia. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en. Okay. Men øh, det er ikke sikkert, at det var sådan en café, jeg, vi ville invitere hende ind på i dag. Ja. Øh, men, men altså, hun holdt jo fast, så det, det, var, det? det var, godt. Du lavede klassiker. Ja, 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 ja. Café fra Rest lyder lidt topsløjt. Men, men, det gør at det, uden at, at man skal blive alt for, for København. Ah, nu er jeg fra Sydfyn, ja. for København og sådan noget. Det, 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 lyder lidt, uh, ja. ja. Men du har aldrig tænkt over det, eller hvad, med, med, kvinder og sådan noget? Ah, det, jo, altså jeg har, da, jeg har nogle gange tænkt, dengang jeg ikke havde, havde Maja, som min kæreste hedder, ja. en i dag. Der har jeg da tænkt nogle gange, kan videre med, at nogensinde finder en, fordi ja. at og så vil du leve et anderledes liv jo Ja præcis Og jeg har virkelig tilbragt meget tid Alene på hotelværelser og sådan noget Hvor man bare har, har tid til at sidde og tænke øh, så, så, jeg har da tænkt sådan Kan videre man egentlig finder en nogensinde Der ja, ja. vil acceptere det på den rigtige måde Det som, som jeg ja. rent laver ikke? Ja? Og det var heller ikke fordi At du skulle have problemer med at Du er en dansk Justin Bieber jo ah, Okay tak tak Stor mange. Du mangler bare at give lidt mere gas med den guitar der, Ja så. det stoppede, der stoppede jeg for tidligt Har du egentlig prøvet at lave musik før? Øh, nej, Har du overvejet det på noget? Nej, men jeg, jeg lavede, da jeg ramte 200.000 abonnenter, ja. der, lavede jeg en, der lavede jeg sådan en sang for sjov. Mm. Men prøv, og jeg ja, vil ikke lavet den den dag i dag. Det jeg, gør har jeg, den også, gang. jeg har også lavet en sang, det er måske nummer en, nummer et ting, jeg mest sådan der cringe over. Jamen, jeg, skulle til at sige, jeg, sige, jeg vil ikke sige, at jeg fortryder, for det er ret sjovt. Jamen, jeg skulle lige sige, at du spurgte mig før, om der er noget, jeg fortryder. Ja. Måske fortryder jeg den musikvideo. Ja. Ja. Men den eneste grund til, at jeg gør det, det er, fordi folk de misforstod den, og troede, jeg mente det seriøst. Ja, det er samme her. Ja, okay. Ja. Ja, og så er det uheldigt. Det er også den eneste video, der ligger på min kanal, nu hvor jeg tænker, skal den slettes? Men den har over en million visninger. Så jeg er også en helt. ah! Uh, uh. uh. Og det går jo ud over den samlede mængde visninger på kanalen. Og det Ej, ej der bliver jeg ja, i influencer. Ja. Jeg tror også, man har det sådan, okay, man skal acceptere de ting, man har lavet i livet. For det er også en del af ens ligesom. Præcis, og ja, ja. ja. lige Jeg tænker også, jeg lader den ligge. Gør du det? Ja, det gør jeg nok. Mm. Nå, no, no. Der er jo mange gode øh, snakke her. Ja. Øhm, der er jo godt gang i den i livet. Øh, hos dig. Mm -hmm. Du ser jeg meget, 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 meget glad ud og meget sådan Jamen, det... i sand. I, i, i ja, tak. Jamen, det, er, det er jeg glad for, du synes. Jeg synes også, jeg har det godt. Jeg er et, øh, et godt sted lige nu. Jeg synes øh, sidste år under corona, den, var, den synes jeg var lidt hård. Ja. Øh, men det var igen det her med, at altså, alt var lukket ned, der var ikke så mange jobs og altså sådan Altså fordi ting. Marketing -specialerne røg. Ja, ja, jeg præcis. sidder og tænker, når folk Blandt sidder andet, så ja. meget ja. derhjemme, stener de ikke så mm. mere? Altså jeg kan der, da huske, jo, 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 at altså. min podcast, den... Der var der rimelig fine views på, fordi folk bare sad derhjemme og tænkte, Nå, men lad os da høre det. Folk så os ekstremt meget YouTube, ja. så på den måde, der, der var det jo positivt. Men problemet er bare CPM-priserne og sådan noget YouTube, ja, det, også der, det. Er, altså, der var, det er jo absurd dårligt. En ting var selvfølgelig det, det økonomiske, der ja. dalede helt vildt, Men øh, noget andet var også, at jeg kunne ikke lave indhold nogen steder. Jeg var jo bare derhjemme, der skete ingenting i mit liv, Så jeg havde så svært ved at være kreativ. Mm -hmm. øh, og det, det kunne jeg godt mærke, det, der synes jeg, jeg var lidt nede. Ja? Øh, ikke, jeg tror ikke, jeg havde nogen depression eller noget som helst, men, men, men jeg var sgu, jeg hang lidt med næbel, Det gjorde jeg. Okay. Så i år, der, der synes jeg, det har været, været rigtig dejligt, at øh, man har kunne komme lidt ud. Nu må vi se, hvor meget det bliver lukket ned igen. Ja. Men, øh. Uff, ja. lad være med at snakke om det her ja. der. Jeg skal bare på ferie. Ja. <laughs> hvad, har du, hvad føler du, du har gjort for ligesom sådan her, altså, man, man sætter sig ligesom nogle, man, man sætter fundamentet, ikke? Mm. Hvad er det for nogle ting, du har gjort, at, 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 hvis du tænker dig om, for at du har det sådan som du har det nu For når jeg kigger på dig Så ligner du er virkelig en Der har det rigtig godt Ja jamen det er jeg glad for at Du synes det at sidde her Som om jeg er psykolog eller et eller andet <laughs> Men jeg sidder jo også sammen Med mine der, der. Selvfølgelig øhm, Jeg vil sige at Jeg er en rimelig god menneskekender Lad mig sige det ja, så Ja klart øhm, Jeg Tror det er fordi Jeg laver det som Jeg bare godt kan lide Og det har jeg fået lov til At gøre mm. øhm, YouTube det var jo bare En hobby der blev til et job Og nu Nu jeg tror den dag i dag tænker jeg det også som et job Men jeg gør det jo stadigvæk fordi jeg synes det er sjovt Hvis jeg lige pludselig en dag ikke, ikke har lyst til at gøre det mere Så, så stopper jeg mm. Fordi jeg tror Noget af det vigtige her i livet for at have et, et lykkeligt liv Og for at være glad Jamen det er netop at du, du finder noget som du brænder for Og så omgiver dig med en masse mennesker Som du godt kan lide mm. Det tror jeg egentlig er opskriften øhm, Jeg er også begyndt at dyrke meget Gå meget i fitness og sådan nogle ting For det giver mig enormt meget energi, og det giver mig enormt meget overskud i hverdagen og sådan ting. Det giver sgu ikke meget energi, men efter at jeg begyndte begyndt at træne, jeg får ikke træt hver dag. Man skal også lige i gang. Men det er jo sådan nu, at jeg står op tre gange om ugen, klokken 5 ja? fem, for at træne ja, for at træne ja, seks. Og så har jeg det lækkert resten af dagen, resten var ikke, af ugen. Det er ikke normalt, mand. Klokken fem om morgenen. Synes, det var, det var altså det de var første at på måneder, det var med mig også, det var modbydeligt. Eneste grund til, at jeg stod op klokken 5 i dag, det er fordi, jeg sov oven på min telefon, som sagde, brrr, du oh, så i ryggen, og var fuck, man. <laughs> så var jeg klar igen. Men du siger det her med, at du godt kan lide det, jeg ja, prøver, jeg kan også godt lide det, jeg laver, jeg har altid mm. godt kunne lide det, jeg er virkelig privilegeret, men jeg har altid følt sådan der, at 70% af det, jeg laver fra mandag til fredag, er noget fucking kedelige lort, der er administrativt, der er dit, der er mm. der og alt det her, og så de sidste 30% er fucking fede, og når jeg sådan møder nogle af mine gamle venner eller et eller andet, så, hvor jeg tænker sådan, åh, oh, det er en okay, jeg har ikke gået i skole, jeg ved ikke, hvor mange år, jeg har ikke haft et almindeligt arbejde, jeg ved ikke, hvor mange år, jeg har ikke haft en chef-chef, som Nej. sådan, du ved, i virkelig mange år. Så er jeg sådan lidt, okay, de der sidste 30%, okay, de er gode nok. Men hvad, hvis du skulle give ratioen på procent og sådan der, med alle de timer, du bruger på dit arbejde, mm -hmm. hvordan vil du så sætte det op, uden at det skal være, hey, det er bare 100%, men hver gang jeg tænder den mail, der du <laughs> sådan sku... så er det ikke, sådan er overhovedet <laughs> ikke. Jeg har også sygt mange dårlige dage, og... Ja i går der sad jeg også og skulle svare på en masse mails, og jeg synes, det var så kedeligt. Ja. Også det der med, at man skal tage stilling til noget. Og hver gang ens telefon den ringer, eller får en sms, du skal tage stilling til noget, du skal mm. gøre noget. Det, det, kan jeg sagtens synes er irriterende. Mm. Men jeg ved jo også godt, at når den ringer, så er det fordi, der er gang i den. Der sker jo noget. Ja. Og så, så, prøver jeg egentlig bare at vende det til noget positivt på den måde, tror jeg. Ja, det er sjovt det der med, at man, når man har rigtig travlt, får man top stress og sådan noget. Og bare helt, åh. Men man skal netop sige til sig selv, prøv at være glad for. Det er mega fedt. Ja, og jeg har også lært, eller jeg, jeg prøver i hvert fald, jeg er nok i gang i en proces lige nu, hvor jeg prøver at lære at sætte pris på de travle perioder, ja. og så også prøve at sætte pris på de døde perioder. Ja, ja, ja. Fordi med de travle perioder, der tænker jeg, oh, nu vil jeg bare gerne have ferie snart. Ja. Men omvendt med de helt døde perioder, der tænker jeg også, nu er det snart slut. Det var det. Nu Ula. kan du ikke mere, Rasmus. Ula. Ula. Øh, og det skal man ligesom lære at navigere i, og lære at sige, Jamen, det er okay, at jeg lige har to eller tre uger nu, hvor der ikke sker noget Eller måske en måned eller to ja, ja. Fordi jeg ved Jamen lige pludselig Så skal der nok komme noget Og så kommer det ofte ja. Oven i hinanden det hele For det, det gør det tit Og det er sjovt at Man er sådan ens egen Hårdeste kritiker ikke? Så kan der gå nogle gange Bare lige tre uger Hvor man bare føler at Man er slappet ja, lidt af slag, Der ikke sker noget ja. Og der er jo ikke nogen andre Der tænker Jo medmindre det er De der dine hardcore fans Der er til alle dine foredrag Men øh, der er jo ikke nogen rigtig, Altså alle folk lever Deres eget liv præcis, er, ja. Altså man er sådan et det er det, der man deres... opdægter et eller andet op i hovedet Fuldstændig Åh nu har jeg ikke lavet noget i to uger Fuldstændig Det er også sådan, jeg tænker Nu har jeg ikke oplevet noget i to uger Fuck man Folk tænker jeg er helt væk Men jeg tror ikke, Kan du godt tænker, få følelsen nogle gange det her, du, Jeg har jo altid været typen som siger at Man skal lave få ting som er gode mm. Og nogle gange så hører man fra folk Som er sådan lidt Nej, nah, men bare lave meget content Lave meget Lave mange mm. stories Lave meget det her Lave meget alt det her Være helt sådan out there Og sådan noget det har jeg slet ikke haft Jeg har altid Jeg Ej. ved Benny James Har en rapperen der For eksempel Du sagde ikke rigtig nogen interviews med ham Du ser ikke rigtig noget bla, og han, han ja, Jeg ville have rigtig gerne have haft ham med mm. I min podcast Og lave sådan et live show Så kan jeg huske at Han sagde til mig sådan et men bro sådan, Det er ligesom sådan Du ved En Michelin -kok, Du ved, Han, du ved, han laver altid sådan mad og sådan, Så du er altid også lidt sulten Når du går derfra Ja, ja. Og ja altså, har du så, det så med så med vi den balance mere, ja yeah. Fordi YouTuber har det jo med at producere totalt mm. meget. Altså, der skal bare ja. fyld på. Jamen, altså, Føler du ikke nogle gange, at du har fortalt en historie nogle gange? Eller, eller er du så kreativ, at du bare... Ej, der, der er tit, hvor jeg sidder og tænker, Åh, det her det har du sgu gjort før ja. og vist før og alt sådan noget. Og jeg tænker også tit, du burde bare poste noget mere, Rasmus. Altså, Nå, du skal ja. virkelig bare break den her algoritme og sådan nogle ting. Ikke? Ja, ja. Øh, fordi så skal du bare smide indhold ud hele tiden. Skal man det? Jamen, det skal man. Fordi altså, jo mere du, nærmest, jo mere du poster til. Ja? på Instagram for eksempel, jo mere smider de der, dit indhold ud til, til folk, øh, og jo, Fuck, jo nemmere det er det altså følgere. Men, jeg Det var faktisk kun derfor, jeg kom i dag. Man. Altså, kan du ikke <laughs> tage mig, sådan mig jeg, jeg, har, jeg har kun 16.000, men jeg har fået for, jeg har fået for lidt likes og follows og sådan noget. Jeg synes jo faktisk, det er irriterende det her med, at man hele tiden skal gøre det. Og jeg har også fundet ud af, at det er sgu ikke det, der fungerer for mig. Hvis jeg hele tiden skal have et eller andet race i gang... Ja. Som, som betyder, at jeg skal poste noget konstant og hele tiden tænke i vinkler, ja. så får jeg stress. Og ja, det, det er ja. ikke derfor, jeg laver det. Jeg skal lave det, når jeg synes, det er sjovt. Ja. Selvfølgelig er det en forretning, og jeg skal sørge for at opretholde nogle forskellige ting. Men, men hvis ikke jeg synes, det er sjovt, og hvis jeg bare stresser over det, så går glæden jo af det. Og ja, ja. Det kommer også til at smide af på det indhold, jeg laver. Ja, men det kan man mærke med det samme. Præcis Jeg vil gerne lidt ind under huden med dig. Du selvfølgelig har selvfølgelig lavet mange forskellige ting og sådan noget meget af det, du og dit liv har du puttet ud, mm. så mange gange er det svært at finde ud af mm. mere om det. Ja. Men du snakker lidt om jobs, McDonald's og sådan noget. Mm. Da du var yngre, hvad for nogle andre jobs har du haft? Jeg har øh, kun haft, jeg har været gået med reklamer i fire måneder, ja. arbejdet på McDonald's i seks måneder, og så har jeg lavet YouTube og noget tv. Det er det. Jeg har ikke lavet så meget. Og så alligevel, jeg har jo bare lavet meget inden for YouTube. Ja. Og inden for tv og sådan nogle ting. Det er jo rigtigt, du starter som 14-årig Der hvor man normalt måske lige har et avisjob Som du ja. siger Og det er også det der Skubber jo... nogle vogne i supermarkedet måske. vil lige sige, Jamen det, det har jeg ikke engang Nej øhm, Det har jeg Kan jeg fortælle <laughs> Jeg har også nogle gange tænkt at Det kunne da være, egentlig være meget rart Bare at have et eller andet Almindeligt job Ja Men Jeg elsker jo også det jeg laver øh, Og der er også tit nogen der siger at du har ikke noget at falde tilbage på Hvor jeg så siger Jamen altså jeg håber da, at jeg bare kan blive ved med det her, så, så jeg har da ikke lyst til, at der nødvendigvis er noget at falde tilbage på. Men omvendt, så selvom jeg siger jeg kun har lavet YouTube og har lavet et par, par tv-jobs og sådan nogle ting, så har jeg jo lært enormt meget, som man ikke kan læse sig til. Vi i hvert fald mig selv ind ja, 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 ja. og, og håber på det bedste. Men, men jeg har jo simpelthen lært så meget om marketing og branding og... Altså foto, video, redigering Alle sådan nogle ting mm. som, jeg, som jeg forhåbentlig kan gå ud og bruge Hvis jeg en eller anden dag ikke har, har lyst til at lave det, det som jeg laver Så, så jeg går egentlig ikke altså bekymret for det yeah. øh, Og jeg er sikker på at jeg skal nok finde på et eller andet øh, Og så yeah. Synes jeg også det er fedt at Der er flere og flere der begynder at anerkende At det som, som jeg og nogle af alle de andre Youtuber og influencers og sådan noget, laver yeah. At det rent faktisk er et rigtigt arbejde Det tager bare noget Det, det har bare taget lang tid og det tager stadig lang tid at få folk til at forstå. Føler du det irriterende, når du bliver mødt af det der med, at folk ikke tager det seriøst, det du laver? Selvfølgelig vil jeg da ønske, at folk bare sagde, nej ja, jamen det er da også et almindeligt arbejde. Ja. Sagde, ikke? Men, men det er jo fordi, det er noget nyt, og det er noget, som folk ikke forstår. Mm. Det job, som jeg har nu, eller den titel, som jeg har nu, det, det fandtes jo ikke for, for 10 eller 15 år siden. Ja. Øh, men verden udvikler sig, og der bliver ved med at komme nye ideer til, nye arbejdspladser til, der bliver hele tiden skabt nye muligheder for, for steder, du kan arbejde. Øh, til gengæld så bliver der også nedlagt nogen, fordi de bliver outdated, de bliver forældet. Øh, men, men det er lidt som om, at folk de kun er bange for det nye, og ikke rigtig tænker over, jamen samtidig med, at der kommer alt det nye her, så er der altså også nogle arbejdspladser, der bliver nedlagt, fordi det nye overtager. Ja. Jeg tror bare, jeg, jeg kan snakke for mig selv, du ved, det, det her med, at jeg har det svært ved at følge med i ting Hvis der ikke også er noget substans bag det ikke? Så det kan godt mm. være at nogle ting er sjove og sådan med, Men de bedste og klogeste komikere Er faktisk fucking kloge yeah. ja. På samfundet på alle mulige ting Helt vildt Altså virkelig yeah. De er skarpe mm. Og jeg har det sådan et lidt sjovt og ambivalent Med noget af de her I gamle dage så når var model jo Altså så var rigtig model ja. Yeah. du, du, Det er dit arbejde nu er det sådan, at du kan se godt ud, på Instagram smutter du alle ting ud, men i sidste ende, jeg føler det eneste, det er med til at inspirere, det er bare at give kvinder et dårligt selvværd og selvtillid. Ja, ja. For de skal leve op til et eller andet ideal. Og de ved godt, hvad der er, der ligesom giver followers, hvad der er, alle de her forskellige ting. Og så bliver jeg bare sådan lidt, kan du ikke bruge noget af alt det her, du har, til ligesom at vente om til at bruge det til noget positivt, noget, mm. der kan ændre et eller andet. Kan du godt forstå, at folk har den tankegang med, at ja, du starter ud med at lave de her sjove videoer, mm. og lave nogle forskellige ting og underholde os nok. Vi kan du ikke forstå, at folk også føler, at du måske har et ansvar om at være med til at inspirere positivt, nu når du har så mange følgere, og folk følger jo med i, hvad du mm. laver. Og du har en impact, kan man sige. Ikke? Jo, men det forstår jeg godt, folk tænker. Og det er jo også noget af det, som jeg er meget bevidst om. Mm. Øh, nu er du også selv, og som jeg sagde tidligere, det her med, at jeg har lavet rigtig meget, siger jeg siger useriøst yeah. øh, indhold. Sådan lidt, der er sådan lidt kaloriefattigt Men det var også en anden tid i dit liv det, du det var på. en anden tid i mit liv Og det, det er at, også det folk de skal huske på At, at være 14, 15, 16 år og, og snakke om <laughs> så, er du, så er du den nye præsident Måske <laughs> et eller andet sted <laughs> Det er nemlig det altså, jeg, jeg, var jo, jeg var jo bare et barn Jeg, jeg, jeg hyggede mig jo bare mm. Jeg havde det jo bare sjovt Og så var jeg bare så heldig At jeg også kunne, kunne lave en, en lille forretning ud af det øh, men, men jeg tror helt sikkert At dem der kommer længst Og det er også det jeg stiler efter Og, og, ja. og tror på At dem der kommer længst jamen, det er dem der Måske laver noget indhold med lidt mere tanke bag. Jeg tror ikke på, at bare fordi man har 200.000 abonnenter nu, mm. og så laver alt muligt som, som trender lige nu og her, følger med på alle mulige TikTok-trends og sådan noget, det tror jeg ikke på nødvendigvis holder om fem år. Ja. Jeg tror, man skal, skal følge med tiden, og man skal hele tiden udvikle sit indhold. Og det er også noget af det, som jeg er meget bevidst om, at jeg ikke må Jeg må ikke sidde fast i det indhold, som jeg er vant til at lave det skal hele tiden udvikle sig, fordi tiden udvikler sig, og især på de sociale medier, som jo er det, jeg lever af, jamen der udvikler det sig ekstremt hurtigt. Ja, ja. Har du nogensinde prøvet at tage sådan en detox fra det? Det har jeg faktisk ikke. Jeg har nogle gange... Nej, det har jeg ikke. Jeg skulle til at sige, at nogle gange har jeg holdt sommerferie og slukket min telefon, og der jeg ikke engang. Altså det... Jeg tror at sidst, at jeg havde min telefon slukket i to sammenhængende dage. Det var i 2016, da jeg overnattede ude i en jungle i Ecuador. Der var du slukket i seks dage. Men ellers tror jeg ikke, jeg har. Det er jeg er konstant på. Har du overvejet det? Hmm. Ja, det har jeg. Er du bange for det? Jeg tror, jeg ved ikke, om jeg... jeg, jeg Hvad jeg, synes jeg, du, lukker jeg, lukker YouTube og Instagram noget i morgen? Jeg, jeg, jeg tror ikke, jeg er bange for det. Jeg tror mere, jeg, jeg er bange for at blive overrasket over, hvor svært det er, og hvor afhængig jeg er. For jeg er jo super afhængig af min telefon og af de sociale medier. Ja, men det er ikke noget, du tænker, det, det, den der detox, den er du ikke så klar på. <laughs> nej. jeg prøver at komme udenom det, men nej, det er jeg nok ikke. Ja, tilbage til noget, jeg skrev en note på min Nordens der står JC. Jeg så, så sådan en, han er lige blevet smidt op i Rock and Roll Hall of Fame og mm. sådan Der er ikke særlig mange uh, rap-artister, der er blevet smidt ind der. Og så altså, siger en quote, der siger sådan, at hvis du har været i gang i tre år med noget, så er du vild nok. Mm. Så har været i gang i fem år, så har du gjort det godt. Hvis du har i gang i decade plus ti år, så er du, så er du fucking god. Mm. Lidt tilbage til det, du sagde. Ja. Yeah. Hvad er det for en consistency, fordi consistency er det sværeste i begge mm. som helst arbejde, om det er atlet eller om arbejde mm. eller hvad det er, du har. Ja. Er det din work rate? Er det din konstant udvikling af nyt content, kreativitet? Ja, jeg, jeg tror, og det er det. Og hvorfor tror du, det er så svært? For ja. du har også set YouTuber mm. være varme et, to ja, år, ja. og så lige pludselig, så har man bare slet ikke set dem overhovedet. Mm. Jeg, tror, jeg tror, det der, det det der er det hårde, det der er det svære, det er ligesom det her med, at man skal... Hvad var det der? <laughs> jeg ved det ikke, altså. Jeg det, jeg, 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 jeg havde... Jeg, jeg var, Jeg, jeg, var så, jeg var så træt i dag, så nu skal jeg lige her ja, energien skulle lige ud. Det var. <laughs> jeg, jeg tror, det der er det, det hårdeste, og det der er det sværeste, er det er som der er mange, der både undervurderer, men også nogle af dem, der forsøger, måske knækker på. Ja. Jamen det er, at man skal konstant holde sig aktuel. Du skal kon konstant udvikle dig. Og du skal konstant finde på nye idéer Men skal man det? Det skal. Hvad er det, som sådan en artist som hans fille for eksempel, som laver et album hver fire år måske eller sådan noget? Ja, altså det, han, han skal jo stadigvæk øh, finde på nyt musik. Ja, det skal. Og, han. og jeg tænker også, at det altså i de fire år fra, mm. der går fra hvert album, der arbejder han jo på de her nye sangen og producerer mm. det og alle sådan nogle mm. ting, skriver sangene. Øh, men, men det som jeg synes, der er det hårde ved YouTube. Mm. Jamen, det er at man skal holde sig aktuel hele tiden, og hvis du ikke har uploadet i to uger, mm. jamen, så er der chance for at folk, glemmer dig. Er det virkelig så vildt? Det går enormt stærkt. Det går virkelig, virkelig hurtigt. Er det ikke bare noget, du måske op i dit hoved tænker? Tror du ikke, hvis du tog... Nu siger jeg bare to måneder fri, ikke rigtig lavet noget, lige lavet en lille lidt andet, hvor at folk sådan der får lov til at savne dig lidt, og så kommer du tilbage med et eller andet, der er vildere, end du nogensinde Læv. har lavet. Tror du ikke, at det vil jeg, jeg boom, tror ikke, boom, endnu mere? Jeg tror ikke, det er sådan, at folk de vil glemme mig fuldstændig. Og okay. jeg har også set eksempler på YouTube, der ligesom har holdt en pause på et år, så har lavet et kæmpe comeback, ja. som er gået sindssygt godt. Men det, der også presser YouTube og influencer og sådan noget, det er de her algoritmer Aha. Det er måden som, som, De sociale medier smider ens indhold ud til folk okay. Hvis ikke du bliver ved med at oprette Og er det noget med, du er meget klog på at studere meget og sådan noget, Det i? er noget jeg går, går ret meget op i og ja. så Hvordan jeg gør du med det? Mine, min analyse og sådan noget. ting. Altså, der bliver lavet nogle undersøgelser, som man kan, kan læse på selvfølgelig. Ja. Men det er også noget, man bare men lærer, man de under... lærer indirekte. Eller hvad, hvad skal man sige, ikke indirekte, ja, du din, men du, det, er din det ligger i din, din underbevidsthed. Ja. Øhm, for, fordi, nu har jeg lavet det så længe, ikke? og man har adgang til en masse data. Med, ja. Altså jeg ved jo præcis, hvad min målgruppe er, hvor gamle de er, hvad køn det er, alt sådan noget. Ja. Øhm, det lærer man, og så ligger det bare i ens underbevidsthed. Så uh -huh. du ved godt, hvilket slags content, hvornår på dagen, hvad for en slags tekst og sådan noget, som ja. du ved fungerer. Jeg ved, at hvis jeg uploader en tirsdag kl. 10, ja. så klarer indholdet sig slet ikke lige så godt, som hvis jeg uploader det en tirsdag kl. 16. Seriøst? Mm. Sjovt, jeg synes formiddag er altid bedst jamen for mig. Det, jamen, det kommer nok an på dit publikum. Ja. Øh, og det er også det, man nogle gange skal huske at tænke på. Altså, da jeg gik i skole, der tænkte jeg rigtig meget på, hvornår ser jeg YouTube? Ja, ja, okay. Det gør jeg over om aftenen, kl. Ja. 19-20 stykker, når jeg har spist aftensmad. Måske ikke skal mere den dag. Ja. Øh, og så begyndte jeg at uploade på det tidspunkt, og kunne ligesom se, at oh, det virker. Men hvis jeg vil ramme nogle lidt yngre, så skulle jeg måske uploade det lige så snart, de kommer hjem fra skole. Okay. Så og jeg skulle tror jeg. også huske at tænke på, jamen folk de går til fritidsaktiviteter kl. 16. Ja. Så der skal jeg ikke uploade. Altså det er alle sådan nogle små ting, man skal huske at tænke over. Men det er jo on demand jo, så det kan I vælge selv, hvornår de ser det. Ja, yeah, men for at YouTube pusher det ud til folk, Aha. så skal folk se det lige fra start. Lige fra start, lige så snart det er ude, så du ved, at jeg ja, kan okay, flowet af dig. Lige præcis. Ja, det er ligesom, jeg kan huske på Facebook. Da vi havde vores fodbold, ja. vi havde sådan fodboldprogram, det mm. var også helt sygt, hvor mange altså, organiske views, det lavede. Lige nok. Der, men der gik vi også ja. Virkelig meget op i mm. Alt fra thumbnails Til, præcis, bit, til Og det, det skal man virkelig Man skal ikke undervurdere det Altså nej, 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 det der, sige, det, et, et thumbnail Det er Næsten vigtigere End altså Selve videoen Ja ja ja, ja. ja men mindre, Det ved jeg Især altså, på YouTube der er, det, der er det vildt Hvor meget det, Også Facebook For den sags skyld ikke? Lige præcis Facebook watch Og det der ja, ting Ja øhm, Hvor mange videoer Tror du egentlig Du har lavet Hvad jeg lavet Jeg tror på min kanal Der ligger nu der Ligger omkring 500 500? Ja Og så okay. har jeg også Jeg har haft en anden second channel På et tidspunkt Hvor mange YouTube views har du? Øh, jeg tror jeg har Lidt over 80 millioner visninger 80? Ja Er de alle sammen paid? med øh, reklamer? Nej, nej, det, det, er de ikke Hvad for nogle regler er der for Hvornår man må gøre det Og ikke må gøre det? Ja, men det er Altså jeg, jeg må i princippet Smide reklamer på alle mine videoer for så du længe, har rettighederne til at, Ja, præcis øh, så så længe at jeg har styr på rettigheden Så må jeg tjene alle de penge jeg har lyst okay. til Eller smide alle de reklamer på jeg ja. har lyst til men YouTubes øh, hvad skal man sige, fordeling i forhold til procent og aftaler med forskellige brands og creators og sådan noget, ja. det har ændret sig igennem tiden. Så jeg kan ikke sige, hvad de 80 millioner visninger, de er værd. Nej, nej, det, det forstår jeg godt. Ja. Det var bare mere, om du havde om du altid sætter pay, du ved, CPM-ting på det, alt, hvad du laver. Det gør jeg mere eller mindre. Ja. Der er nogle gange, hvis jeg laver noget velgørenhed. Jeg har lige lavet noget med Joanna-huset, hvor jeg følger nogle unge hjemløse. Er, ja. Der har jeg ikke sat noget reklame på, fordi det synes jeg ikke, det, det, det var ikke lige, det synes jeg ikke var, var så etisk at gøre. Nej. Nice. Jeg skulle ikke tjene noget på det i hvert fald. Det skal vi også snakke om lidt, når vi kommer længere ind i mm. processen, det ved jeg også, at jeg rigtig gerne vil tale om det, ved jeg også godt, du vil tale lidt om. Ja. For det er fandme nice. Um, hvis vi ikke tager, uh, hvad kan jeg blive, og, og hjemløshedsprogrammet, ikke? Mm. hvad er du så egentlig mest stolt af af content? Mest stolt af content? Um Altså det er oplagt der at sige UNICEF, som jeg også er ambassadør for. Der har jeg lavet noget forskelligt, hvor jeg har været ude rejse med dem og lavet nogle videoer. Hvor har du været her? jeg har været fire gange i Afrika. Hvor er i Afrika? Tanzania, Djibouti, Somalia og Rwanda. Har du været i Somalia? Ja. Wow. Ja, det, det er jo et sted, man ikke lige sådan tager, tager, til. Men når man rejser under, eller med, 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 F, uh, undskyld, med UNICEF, så rejser, man også, så rejser man under FN. Og så er der jo virkelig styr på sikkerheden. Så der er det jo pansrede biler, man kører i, hvor øh, man sidder i en bil i midten, så er der en bil bagved en bil foran, som også er pansrede, og der er bevæbnede vagter. Så der sidder der jo bare ligesom nogen der med, med AK-47. Man er der jo en uges tid, og i hvert fald da jeg var i Somalia, der, altså det første døgn, der var jeg da ikke helt vildt tryg i hvert fald. For man tænker også, jamen, hvad så, hvis der kommer nogen, altså, skyder de dem så? Øh, forsvarer de os og sådan nogle ting? Ja, ja, ja. Øh, der skete jo så heldigvis ikke noget men, men der var alligevel der, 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 var lige lidt sikkerhed, der skulle være styr på. Det er vildt ikke, når man kommer til Afrika. Nu har jeg selv været 20 dage i Uganda. Mm. Mens der var rød sol i hele verden. Nå, for helvede. Ja, men, <laughs> <laughs> Nå, men ja, måske orange zone. Ja. Der var okay, også du ikke kan også, ikke pynte på den. Du kan ikke på den. Nej, jeg kan ikke huske det faktisk. Ja. Jeg tror, jeg, der var der også ikke 47 uden for hotellet. Mm. Ja. Står de bare klar. Ja, ja, præcis. Her. Det er altså står de der sådan, om, jeg skal ind på mit hotel. Ja. Og der er ikke 47 og sådan et, hmm, vi måtte heller ikke gå ud om aftenen. Og Nej, det vi der ikke. med at rende rundt alene var heller ikke så god en idé. dag. <coughs> Men det vilde var jo, at man, altså, man forstår jo ikke noget af det der, før man er der. Præcis. Alle de der videoer, dokumentarer, alt det der, du, du ser igennem en skærm. Det, kan det, det virker lidt, det, er så langt væk fra ja, en, ikke? Det kan slet ikke måle sig med, når du er der. Nej. Hvad, hvad, finder du ud af, så når du har været der Og, sådan, du ved, jeg kan huske, at jeg blev meget flov over mange af de ting, jeg har gjort, og, og, og du ved, sådan lidt, hvad man gør i et samfund altså som altså Danmark. Bare sådan lidt den måde, man bruger sådan, penge på. Og, ja, okay, på den måde. Uh, Ens forbrug yeah, og Ja, og jeg hverdags. har jo også familie nede i Montenegro, også, som du ved, uh. heller ikke har særlig mange ting mm. og sådan lidt. Hvordan man bare ikke sætter pris på ting. Og, ja. og det, jeg kan huske, at jeg blev meget, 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 meget på deres sociale liv. Ja, yeah. Hvordan folk faktisk værdsætter det, hænger ud sammen. Var det ikke også sådan deres glæde jo, jo. blandt hinanden? Jo, altså, jo. Og, og det er der, jeg de mener, joker deres, med hinanden det er Det der mener deres sociale og, ja. liv og deres glæde. Og, og hele den der vibe der, hvor man bare bliver flov lidt. Mm. Det er bare, i hvert fald bare mit synspunkt på det. Ja. At jeg jeg lærte faktisk rigtig mange, mange positive ja. ting ved det. Og jeg, det var, ja. Men jeg kan også Hvordan, huske, at ja. altså, de gange jeg er kommet hjem, så har jeg sådan i, i ugerne efterfølgende, det, altså, det bliver jo hurtigt hverdag igen, når man kommer hjem, ikke? Men... Der er lige et par uger, når jeg kommer hjem, hvor jeg ligesom begynder at tænke over de her små bagateller og små ting, som jeg iterer mig over i hverdagen. Ja. Hvor jeg så tænker, nå nej, hold nu kæft, Rasmus, du har det pissegodt. Du har det ja, faktisk ja. virkelig, virkelig godt. Ja, ja. Øh, og som du siger, jamen de er så glade, når man møder dem. Og de, det, det virker i hvert fald som om, at de, dem, dem jeg har mødt, har haft det sindssygt godt mm. øh, med hinanden. Og de, mm. de har bare en helt anden øh, sådan øh, gæstfrihed på en eller anden måde, og en ja. helt anden... Øh, der er en anden glæde og en andet syn på livet, som jeg synes, vi, vi kan lære sindssygt meget af. Det skal vi i hvert fald. Ja. <laughs> ja, men det er bare fedt. Det, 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 er totalt nice, det der med, at du har... Det, det er alligevel nogle ret vilde steder, du har været. Ja, ja men jeg synes, altså, Somali, Jeg, jeg sagde faktisk også nej til Somalia i første omgang. Ja. Men fik, fik så at vide, at det ligesom var den nordlige del, som hedder Somaliland, som, ja, er, Somalia, den, ja. øh, som er en, egentlig er en selvstændig stat, så vidt jeg husker, ja. øh, men jo stadig er en del af, af Somalia. Præcis, præcis. Ja. Wow. Mm. Hvad hedder det? Um, vi skal snakke lidt om nu og fremtid. Og sådan mm. noget. Uh, du har en kæreste i 3,5 år. Yep. Du har også lavet tv-værdsroller. Det har jeg. I uh, Især i 2019. Præcis. Nogle rimelig heftige ting. Sådan ja. Til herre, familie, herre og... Hvad hedder det? Herre, Her herre, herre og, og fru. Danmark. Herre og fru. Her her og fru Danmark. Er Her og fru? fru, familien Danmark. Familien Danmark. Familien Danmark. Familien Danmark. Jeg er så dårligt til dansk. <laughs> du må ikke drille mig. <laughs> det er okay. Jeg kunne ikke engang selv. For mine forældre har været 30 år, og de piv dårligt til dansk, så jeg skulle nødt til at snakke serbisk med dem for det meste. Og okay. Kan du er, snakke serbisk? Ja, Nå, er sådan stille og roligt. Der er ja. nogen, der mener, at jeg er lidt sløj, men øh, det er bare min fætter, der elsker at drille. Men nej, øh, er det noget, du gerne vil lave mere af? Og er det noget, du synes, der er, er det federe end at lave YouTube? Altså dengang jeg startede på YouTube, der var, der var det jo ikke en ting Nej. at være YouTuber overhovedet. Der var, det, der var det mærkeligt, og det var også et sødt. Nå ja, det laver ham drengen der. Han laver YouTube. Men dengang der fandt jeg hurtigt ud af, det her med at være vært, og det her med at være på og sådan noget ting, det synes jeg er enormt fedt. Ja. Øhm, og så tænkte jeg, jamen det rigtige, det er jo at være tv-vært. Ja. Og så begyndte jeg egentlig allerede dengang, da jeg var 14, at stile efter det. Og når folk ligesom spurgte, hvad, hvad for en slags vært kunne du godt tænke dig at være? Så var jeg sådan, jamen på et eller andet underholdningsprogram. Lidt eller Danmark har talent. Mm. Og så begyndte jeg at, at gå og stile efter det. Og, og synes, at det var var enormt spændende. Og jeg så rigtig meget op til de værter, som, som man så på de forskellige programmer. Mm. Og så i 2016, tror jeg det er, der får jeg sådan min første udsendelse, jeg skal lave på DR3 sammen med, med Thomas Skov. Hvor vi skal lave sådan en nytårsudsendelse, der hedder Året, der gik på internettet. Aha. Og Det var bare en enkelt udsendelse, men det var alligevel lige at få sådan lidt. lidt, øh, Jeg kom lige til at smage lidt på det der tv-værtalog. Og det synes jeg var var enormt fedt. Og, og det var især det her med, at det var det rigtige. Jeg tror også, det har hængt sammen med, at jeg har været træt af det her med at sige, at det er jo bare ham, YouTuberen. Ja, og han er jo YouTuber ham der. Jeg vil jo også gerne være mere end bare YouTuber. Ja. Øh, og så gik der jo ja, et par år, og jeg fik flere og flere jobs. Til at starte med var det meget sådan nogle, nogle små jobs, øh, blandt andet på DR Ultra og alt sådan noget, hvor det var et par udsendelser. Men så i 2018, der var jeg vært inde i Royal Arena på øh, Guldtuben, som er sådan et stort show der hylder nogle af de største youtuber ja. i, i Danmark. Og der tror jeg lidt, at det var til mit held, at øh, brandalarmen gik, så alle 12.000 mennesker, de skulle evakueres. Og altså til at starte med, der, jeg står op på scenen, da den her alarm den begynder at hyle og folk de begynder at vælte ud af salen. Og jeg får ikke noget at vide i øret, man har jo sådan en øresnegle i selvfølgelig. Så jeg begynder faktisk selv at stoppe showet og sige, der sker et eller andet herinde, som jeg overhovedet ikke har kontrol på. Og jeg står bare der, 20 år gammel tror jeg er på det tidspunkt, og ved overhovedet ikke, hvad der sker. Jeg har aldrig været vært på sådan et stort show før. Man kan ligesom bare se folk, de begynder at vælte ud af, af, af nødudgangene. Jeg stopper showet og siger, hvad er det, der foregår? Jeg skal lige have at vide ud fra kontrolrummet. Skal jeg også få lavet nu, eller hvad sker der? Og til at starte med, tror jeg faktisk, det er tager. Det er det første, jeg tænker. Jeg tænker, okay. for satan mand, nu skal jeg skynde mig væk. Ja. Men jeg var også sådan lidt, jeg skal sige noget klogt nu, fordi det her, det, det går bredt ud. Der er rigtig mange, der kommer til at se det her. Øhm, og så der går måske 5 sekunder, så får jeg at vide, det er bare en brandalarm. Tag det helt stille og roligt. Ja. Men jeg føler at der går flere minutter, fordi tiden er, den står bare stille. Det viser sig så, at det bare er røg fra en popcornmaskine der har aktiveret en af brændalarmene. Men der skulle jo være styr på sikkerheden, og ja, ja. vi fik alle folk ud. Vi fik cirka 80% af publikum ind igen, og så fik vi startet showet. Men hvordan ser du det til din fordel? Altså, at det var din Jamen, jeg ser det til min fordel, fordi en uge efter det show, ja. der ringer min telefon. Øh, og det er en fra et produktionsselskab, som ringer og siger, at de gerne vil have mig som vært på to programmer. Ja. På Z-Factor, som var sådan et backstage-program på X-Factor. Ja. Og så vil de også godt have mig i betragtning til en ny vært på Danmark og Talent. Ja. Og det var jo Danmark og Talent, som jeg altid havde brugt som eksempel. Ja. Når, når folk de spurgte, hvad, hvad drømmer du om? Hvad for et program kunne du godt tænke dig? Så det var jo en kæmpe sejr for mig. Og jeg har så også fået at vide senere hen, at det var efter hende der ringede til mig. Hun, hun, hun så ligesom, hvordan jeg agerede og, ah, og tog mig af den her situation. Hun tænkte, mm. det der det er vores nye vært. Ja, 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 ja. Så det var jo et... et et eller andet øh, kæmpe held uheld, selvom det var da super nederen for, for publikum og for hele produktionen, at det skulle afbrydes ja. på den måde. Men, øh, men, jeg tror da egentlig, det var meget godt for mig. Ja. Hvordan har du det med live? Fordi det, du normalt laver, er jo, kan du bare sidde mm. og redigere i, som du har lyst til. Og sådan noget. jeg har det jo ikke... Jeg kan godt lide at blive interviewet i live, men jeg kan ikke lide, at det er mig, der styrer showet live. Nej. Det har jeg det ikke så fedt men Jeg prøver at lave sådan noget e-superliga. Ja. Og det var sådan lidt, det var fint nok og sådan men jeg kunne bare mærke, at det er bare ikke mig. Jeg kan bedre lide, du ved, at lave et eller andet, hvor man... Ja. Hvordan har du det med live? Jeg kan egentlig godt lide live. Jeg synes, det er fedt, ja. fordi der er noget helt andet på spil. Ja. Og man kommer i en eller anden stemning. Yep. Jeg forestiller mig, lidt det er lidt ligesom, hvis man skal ind og lave, lave cirkus. At man kommer sådan ind i manesien og kan ligesom dufte savsmulen og sådan Ja, der er det ligesom der ikke? Der, der, der er gamemode, og man, når man er på et program, som Danmark har talent, jamen der er der sindssygt mange mennesker på arbejde. Så man er ligesom en del af noget større. Mm -hmm. Og det har jeg lidt savnet nogle gange, når jeg laver, når jeg laver YouTube derhjemme. Fordi jeg sidder jo bare... Ja, derhjemme i min stue okay. og snakker ind til et ja. kamera. Ikke? Ja, ja, ja. Øh, så, så det her med at komme ud og mærke den her fællesskabsfølelse, ja. det har været enormt godt for mig, og betyder rigtig meget for mig. Men jeg tror bedre, at jeg kan lide at lave live-tv, når det er mig, der er vært. Fordi så har jeg ligesom de stokken, ved hvad der skal ske, ja. frem for bare at være gæst. For der, der er der sådan lidt mere på spil. Ja. Øh, så, så jeg kan godt lide at lave live, men, men jeg nyder også at lave noget, som bare er optaget på forhånd. Hvad kan du bedst lige? Hmm. Jeg, jeg tror måske bedst, jeg kan lide, når det er når det er optaget på forhånd. Ja. Øh, men det er fordi, at der er det nok den her perfektionisme, der kommer op i mig, hvor jeg ligesom tænker, men, så ja. kan vi tage det om, yeah. hvis ikke man er, man er glad for det. Men det er jo også det, der er det fede ved live. Det er, at det bliver måske mere ægte og ikke så opstillet. Klart. Øhm, for at du ligesom kan leve med det, du laver, så har du også brug for at lave samarbejder. Og ja. lave samarbejde med brains, lave samarbejde med alt muligt. Øhm, er det ikke svært nogle gange, at navigere rundt i hvad man laver, og hvor meget man laver, og hvad man laver, og af ja, hele den der verden? Fordi at man har også et brand jo, mm. og hvordan har du det med hele den ting? Jeg har, altså det har jo været en del af, af det jeg laver lige siden, ikke lige siden jeg startede, men, men siden jeg var ja. 15-16 år. Så det har egentlig været en meget naturlig ting, og jeg har aldrig haft noget imod at lave samarbejder. Øh, jeg har lavet nogle samarbejder førhen, hvor jeg ligesom tænker, at det var måske ikke lige det fedeste match. Ja. Og der gjorde man det måske mere for pengene. Ja. Men det lærer man jo også at navigere i. Ja, ja, ja. Øhm, men nu der har jeg faktisk... Men kan du kunne mærke for eksempel, at det gav backfire på dine fans for eksempel? Eller? Mm, nej, jeg synes ikke. Det, det, er ikke sådan noget, der har haft kæmpe stor betydning. Men der er nogen, der sådan, jeg har nogle gange fået sådan en kommentar, det gjorde du bare for pengene. Ja, ja. Og samtidig har jeg også sættet med følelsen bagefter. Og det er faktisk den følelse, jeg selv sidder med, jeg synes, det er ubehageligt. Ja. Øh, men er det okay at gøre det for pengene, for du skulle også leve det dit arbejde? Jeg synes, så længe man kan stå inden for det, man reklamerer for, og så længe det ikke er noget, noget, noget lort, man ja. reklamerer for, så synes jeg, det er okay, for man, man skal jo også, skal, skal også kunne leve af det, ja. så længe det ikke kun er det, man laver. Ja. Øh, men, men nu der ser jeg egentlig mere de her samarbejder som en styrke. For det første ser jeg det som, som et, et stort kompliment, at der er brands, der var arbejder sammen med mig. Ja. Men jeg prøver ligesom også sammen med mit, min agent at, at finde de, de rigtige brands, som, som faktisk måske styrker mit brand, og ikke kun styrker dem, jeg reklamerer for. Uh. Fordi der er helt klart noget prestige i at reklamere for forskellige mærker, fordi ja. det gør måske, at det her brand, som, som allerede har en anerkendelse for folk, det blåstempler mig på en eller anden måde. Ja. Det synes jeg er fedt. Og det er også sådan, man skal huske at tænke, når man laver sådan noget branded content. 100 procent. Ja, men det er meget... Det er også meget sådan, jeg tænker. Mm. Jeg synes også, det er svært at navigere i det Det er det, der, det også. Men du, ja. Altså, ja, præcis. Men stadigvæk, ja. Helt vildt. Noget, jeg synes, du har lavet, som er virkelig sejt, det der, hvad, hvad kan jeg blive? Mm. Fordi at... Vi er jo begge to sådan nogle out to the dark Vi har ikke noget skole og sådan noget. Du som Maria også sagde, agendos. det kunne jeg godt, det kunne jeg godt lige bruge, der da jeg gik i skole. Ja. For jeg tror ikke, alle mennesker lærer på samme måde. Og når man er ung, så er man jo meget sådan, åh, jeg vil være det her mm. det her. Du, ved, jeg tror, jeg vil være caféejer eller slukke okay, kok eller ja. eller andet. Ja, ja. Jeg, jeg vil misker. gerne have, en, øh, have, min egen dyrehandel, da jeg var lille. Dyr hvad? Jeg vil gerne have min egen dyrehandel. Ja, okay, den er hård nok. Ja. Ja. Andre ting? Øhm, jeg, jeg har jo sygt mange allergier. Så jeg var okay. nødt til at droppe den, den idé, selvom jeg rigtig godt kan lide dyr og sådan nogle ja. ting. Men så begyndte jeg at tænke, indretningsarkitekt, det kunne jo være fedt. Okay, øh, vildt nok. Men det er så også gået ikke fra, fordi så det fandt jeg ligesom... Men nu har du sådan et uh, privilegeret liv, nu kan du på princippet blive, hvad du vil. Hvor det kunne, uh, yeah. Rasmus jo, eller Ikea by Rasmus Brohav, indretningsarkitekt, ikke? Ja, ja, præcis. Der fik ja. jeg lige en god idé. Det, og det, det, er og Også fordi du dollar. kan bruge det her, du lige har sagt det her, som en sådan en, ej, hvorfor laver du det? Prøv lige at hør, det her interview, ikke? der siger jeg altså, fandme meget guld. Det har jeg altid gerne vil være, så det er ikke fake. <laughs> <laughs> og det er jo også noget af det, der er det fede ved, ved ja, YouTube, at lige ja. så snart man får en idé, ja. jamen så, hvis du bare lige sørger for at tænke det ordentligt igennem, så kan du, så kan du bare gøre ja. det. Øh, hvis det sådan som jeg har det lige nu Hvis jeg skulle lave en forretning lige nu ja. Så gad jeg godt lave et lille produktionsselskab okay. Som så kunne vokse med tiden ja. øh, Men det er også fordi det, det er jo der min interesse er det er, ja. ikke, det er jo ikke fordi jeg interesserer mig Nødvendigvis for at designe tøj nej, det, det er nej. i hvert fald ikke sådan jeg har det lige nu Det nej, kan være at jeg får det på et tidspunkt ja. øh, men, men det er bare vigtigt for mig At jeg ligesom har, har mig selv og mine interesser med Præcis. Fordi så tror jeg på at det det nok skal gå, og det er jo også det, man ser, altså store forretninger, ja. de bliver jo ofte til, fordi dem, der laver det, har en kæmpe passion for det, Følgelig. og ikke bare fordi, de vil, vil tjene penge. Også fordi, du, du skal have passionen med, når, det, når det bliver svært, så er det, så er det svært, hvor, når det, det, alt bliver det er, arbejde, og generelt, liv er hårdt og svært, mm. og hvis du ikke har passionen for det, så når døren er lukket, så er bare ind, altså du bank og så er du videre, ikke? Det er øh, og det gør du rigtig hvis det kun er for pengenes skyld. Nej, okay. Men du virkelig, der er jo mange mennesker, der er rigtig glade for penge, penge. Selvfølgelig, og så er det deres drive. Så er det, det deres passion, af det, at det de penge. Ja, ja. og det er jo også fair nok. Jeg tror bare ikke, det er det, der fungerer for mig. Altså, nej, det skal nej, være nej, passionen, præcis. der er ja. passion for det, jeg laver, Klar. Der, der, der er drivet, ikke? Men det her program her, for at komme tilbage til det, hvad mm -hmm. kan jeg blive? Det er fucking nice. Tak. Og det er virkelig sådan genialt produceret. Det er virkelig, der er du med til ligesom at, at at have en impact og inspirere. Mm. Hvordan kom du på den idé, og, og, og er det noget, du egentlig tjener penge på? For det virker mere som sådan et projekt, som er lavet, fordi du synes, det er fedt og nice mm. at lave, og, og det giver godt. Altså, sådan, det giver godt til ja. publikum. Mm. Jamen, det var, det var faktisk min far, og så altså en kammerat fra dengang, jeg gik på efterskole, der ja. uafhængigt af hinanden, kom på ideen. Okay. Øh, og... Så da jeg stoppede i gymnasiet og sådan nogle ting, der begyndte jeg ligesom at tænke, okay, der må godt være lidt mere tanke bag mit indhold. Der må godt okay. være noget altså være noget reelt indhold, og ikke bare noget, hvor jeg sidder og laver challenges og sådan nogle ting. Og så tænkte jeg, jeg vil gerne lære folk noget. Og så, så kom vi op på den her, med den her idé, og det gjorde min, min far og min kammerat ja. der. Øhm, og så gik jeg egentlig bare i gang. Og til at starte med havde jeg ikke tænkt, at jeg skulle tjene penge på serien overhovedet. Ja. For det gjorde jeg som sådan heller ikke så meget på YouTube dengang. Det var selvfølgelig begyndt en lille bit smule. Men, men, men den dag i dag, jamen der er det noget af det mest populære indhold, jeg overhovedet laver. Så det er selvfølgelig fedt at kunne give det til seeren. Og jeg ved, at det giver min kanal enormt meget. Mm. Og jeg laver også rigtig mange afsnit, som jeg ikke tjener noget på. Jeg har lige uploadet en for eksempel, som jeg ikke altså, tjener noget på andet end de her reklamer, der kører i starten af videoen. Ja, det er at Ja, præcis, det er det nemlig. Øhm, men jeg laver også rigtig ofte episoder, hvor forskellige uddannelser eller et eller andet brand eller noget i den stil, køber en episode. Ja, okay. Hvor så man ligesom tager udgangspunkt i deres virksomhed eller i deres uddannelse. Ah, ja. øh, så, så på den måde, der, der er der nogle gange nogen, der køber enkelte episoder. Så CBS. Du, eller, det kunne det for eksempel ja, være. Kea ja. for eksempel. Eller ja, det, det kunne det være. De er ikke, ikke fordi de har købt noget, men, men det kunne det være. Men for dem, der for eksempel ikke har set øh, det program, mm. som jeg godt kan anbefale, at de skal se. Jeg er sådan en virkelig hård kritiker af content. Ja. Jeg konsumerer rigtig lidt content. Mm. Virkelig lidt. Så hvis jeg skal se noget, så skal det være brødende pris, ikke? Du ved, det er for fucking sindssygt. Selvfølgelig. <laughs> der er jeg på nakkeret. Er det det? Ja. Den er også varm nok. Ja, den er mega fed. Hvad er det? Men for folk, der ikke ved, hvad det er, hvordan må du forklare, hvad, hvad serien er? Hvad kan jeg blive? Det er en sag, hvor jeg egentlig bare tager rundt og prøver forskellige jobs. Og det kan både være jobs, hvor der er en mega høj uddannelse til, eller lang uddannelse til, men det kan også sagtens være noget, hvor man er nærmest bare autodidakt. Jeg har lige lavet en med Astralis, for eksempel, hvor jeg følger en professionel Counter-Strike-spiller. Ja. Der er jo ikke nogen uddannelse, men det er et erhverv. Og så det er du... også et erhverv, som folk ser meget nede på, ligesom YouTube. Eller? Ja, ja, præcis, men, ja. men det synes jeg jo bestemt ikke, man skal gøre, Nej. for det er jo, altså, jo seriøst business. Det, ja. det er virkelig en hård branche. Ja. Øhm, så, så det er ligesom en, en serie, hvor jeg prøver at inspirere unge til at... Bare få øjnene op for, hvor mange muligheder der er. Var der nogle af de der, det er genialt det der. Ja, virkelig godt koncept. Oh, så du selvfølgelig også kunne bære sig en vært, og det, det gør mm. du godt. Tak. <laughs> hvad hedder det, har du, nogen, har du prøvet nogle af de der episoder, hvor du sådan lidt, okay, sygt nok, jeg troede, det var hårdere end hvad det var? Mm, Eller yeah. den anden vej rundt, hvor du tænkte, shit, det havde jeg ikke regnet med det var så svært. Ja, yeah, nu har åh, jeg har ikke noget sådan en konkret bud lige nu. Altså, der er sindssygt mange jobs, jeg har prøvet, hvor jeg, hvor jeg ligesom tænker, Altså, hvor jeg, hvor jeg er blevet overrasket, og hvor det, det er meget mere spændende, end hvad jeg troede, det egentlig ville være. Ja, ja. Øhm, men der er nok også nogle jobs, hvor jeg ligesom har tænkt, okay, det, det virker sgu lidt stenere end det der. Ja, øhm. eller nemt. Ja, eller, jamen, jamen, jeg ved ikke, om jeg vil sige nemt, for det, det er svært på hver sin måde. Og, og der er altid ting, man ikke helt tænker over. Jeg tror, mit problem er også ofte, at når jeg laver de her episoder, så skal det være visuelt spændende. Ja. Det skal være noget, hvor man kan... Altså for eksempel politibetjent, den var super nem at lave, for ja. der er jo alt muligt visuelt. Og, og Hvordan fik du lov til det? Jamen, jeg kontaktede egentlig bare Rigspolitiet og spurgte, og så sagde de ja. Så stod der bare en mail, Rasmus Bro har største YouTuber <laughs> i dag, og sagde, ja, ja, lad os lige få noget promotion til jeg havde politiet. kontaktet dem, så havde jeg sendt mit nummer også. <laughs> ja. Og så havde jeg fuldstændig glemt det, der gik nogle dage og sådan noget. Så, så politiet. det politiet? Det er Rigspolitiet. Ja, okay. okay. <laughs> Nå, hej. hvad så? Hvad har du ja, gjort? Ja, jeg er ja, en ja. rimelig god dreng. Ja, hjertet kom lige helt op. <laughs> ja, Ej, hvor vildt alligevel. Mm. Det er for sygt hmm? Jamen, det er fedt der, og, der åbner og... du lige nogle døre op ikke? Jamen præcis Og det er jo også Nu var det så ikke et, et, et sponsoreret afsnit Det var jo bare noget ligesom jeg lavede Fordi jeg havde lyst Og oh, så du fik ikke penge på politiet uh, nej, nej det gjorde jeg ikke uh, Det har jeg gjort på et andet tidspunkt faktisk Har du det? Ja, det, har, jeg. Ja, det har jeg. Hvad skulle du gøre? Jamen, jeg lavede Vi skulle, uh, vi skulle sætte fokus på På det her med at stoppe deling Af, af nøgenbilleder ja. uh, fordi der er jo rigtig mange der, der bliver krænket på den ja. måde så det var ligesom for at sætte noget fokus på, på de store det store problem. Det er det, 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 folk glemmer nogle gange hvordan YouTubere og sådan nogle, noget i den omgangskreds kan være med til at faktisk at præge samfundsmæssige mm. ting rigtig godt. Ja. Fordi at unge mennesker lytter jo meget mere til måske til dig, hvis de selvfølgelig er fan af det, du laver, end de lytter til en politiker eller et eller andet. Ja, men præcis. Og det er jo også det, der er så fedt, at der er rigtig ja. mange, der er begyndt at få øjnene op for, og at politiet, de går ind ja. og gør det, jamen der blåstemler de jo virkelig mig ja, og de præcis. andre YouTubere. Præcis. Vi er jo ved at være færdige med det her meget, meget, meget lange, nice interview, hvor jeg virkelig sådan har lært mere om dig, men også bare mere om branchen. Mm, så det er en meget spændende branche. Selvom jeg selv har været meget i den, så er der faktisk rigtig mange ting, jeg ikke ved om den. Ja. Øhm. Men det er også en, jeg synes, det er en dejlig branche, men det er ja. også en underlig branche, fordi det er, ja. det er noget, alle har en holdning til på en eller anden måde. Ja, ja. Men der er ikke særlig mange, der ved noget som helst. Nej, nej, præcis. Øh, ja, og så er det også bare sådan at jeg tror også når folk hører det her, jeg håber at de ser lidt anderledes på det. Det håber jeg også. Øh, fordi jeg tror at vi er gået rimelig meget dybt med mange ting. Ja. Øh, noget af det du er i gang med at lave nu, det er med Joannehuset. Mm. Du laver en dokumentar. Ja. Øh, og der er rigtig mange der ved, der ikke ved, at der faktisk er ret mange øh, unge hjemløse i øh, i Danmark, men det er noget ved statistisk kan man ikke rigtig gøre så meget ved det, fordi at hvis de er under 18 år øh, Hvilket er ret interessant øh, Jeg tror aldrig nogensinde Jeg har nævnt det at du gør det til sidste interview Fordi så er der ikke særlig mange der hører det Men jeg har faktisk prøvet at være hjemløs Er det rigtigt? Der er ikke nogen der ved det øh, Hvordan var du det, det? det var jeg Jeg prøvede det to gange faktisk Okay Jeg kan ikke fortælle dig hvorfor Men jeg kan fortælle at jeg har prøvet det Ja øh, Og det er ikke særlig sjovt, når man kommer hjem og ja, ens øh, lås og skiftet på, øh, på døren. Øh, så jeg, og så vil jeg fortælle dig en ret syg ting. Første gang, jeg nogensinde begyndte at lave noget med video, mm. øh, var faktisk, at jeg gik ud med min, en, jeg ser som en onkel, mm. som havde et kamera, et rigtig fedt kamera, og så gik vi bare ud på strået en aften, og så tænkte vi, men, lad os lave noget content om en hjemløs. Okay. Og så spurgte vi ham bare, og han sagde så, ja, yeah, og selvfølgelig fedt, I gider at lægge noget lys på det. Jeg bare ud til ham, og så, spurgte... ja, og så fulgte vi ham bare en aften. Ej, hvor vildt. Og lavede en video på det. Jeg ved ikke, om den stadig findes derude, men det var faktisk noget af det første content. Og det var før 2011, ja, ja. tror jeg, eller 12, eller whatever. Jeg tror, det var måske lige inden jeg starter det, jeg starter med YouTube. Det første content, jeg laver, der jeg så fandt ud af, at jeg så, at du lavede det der. Så var det bare så relaterbart for mig på så mange ja. måder, kan du ja, høre Jamen, det. Er jeg glad, har både at have været hørt. på den ene side og den anden side. Nu ja. skal det ikke lyde så dramatisk, som det er med at være hjemløs. Når det er bare nogle ting, der skete, og så skulle man lige pludselig så havde man bare ikke et tag over hovedet. Mm. Ja. Men at have kunne føle det i, i en periode, ved jeg bare, hvor, altså, hvordan det føles. Ja. Og det er og, jo også det, ja. jeg håber på med indholdet. Selvfølgelig ja. laver jeg indholdet om de her unge hjemløse. Ja. Fordi jeg håber på, at øh, der bliver sat noget mere fokus på det, og ja. de kan få noget hjælp på en eller anden måde. 100%. Ikke bare dem, men også andre unge hjemløse. 100%. Men jeg håber jo virkelig også på, at der måske er nogen, der sidder derude lige nu, som er hjemløse, der ja. føler sig alene, ja. at de kan se, at der er også andre, der har det som dem, mm. og de ikke er, er alene. Ja, ja. Det er jo øh, min fornemmeste opgave, når jeg laver det her, og Klar. sådan er det egentlig i, i alt indhold, jeg laver, uh. mere eller mindre, ligegyldigt hvor, hvor tungt, eller hvor, hvor, øh, altså hvor lykkeligt det er, det jeg laver, så håber jeg da på, at øh, jeg kan skabe en eller anden relation, til dem der ser det, for det var jo derfor, at jeg selv startede, det var fordi, at jeg følte, at jeg havde en relation, ja. og et kendskab til dem, som jeg sad og så selv. Startede du nogensinde, det du startede, fordi du følte dig ensom, Nej, det gør jeg ikke. Nej. Det gør jeg ikke. jeg har følt mig ensom efterfølgende. Ja. Efter jeg har startet. Ja. Selvom jeg måske har haft 100.000 følgere. Ja. Men det er jo fordi, at jeg har... Det er godt, være, at jeg har haft 100.000 følgere, men jeg har stadig siddet alene hjemme på mit værelse i tre uger, uden at se nogen af mine venner, fordi jeg ikke havde tid, at jeg skulle lave videoer, og de ja. ikke havde tid, at de skulle ja. passe deres skole. Og de eneste egentlig de så, det var mine forældre. Ja. Der føler man sig sgu lidt, øh, lidt ensom. Ja. Selvom man snakker til så mange mennesker, så er det jo et kamera. Ja. Men det er vildt andre, nok, at man kan, man, man kan føle man sig tom, når man har i princippet meget af det, måske andre mennesker ja. synes er det fedeste. Ja, Jamen det, det tror jeg, er, jeg tror, det er en generel ting egentlig, for mange af dem, man, man ser i medierne, selvfølgelig ja. ikke alle, men jeg tror, der er rigtig mange af dem, der der måske har mange følgere, eller ja. der er mange, der ved, hvem er. Jeg tror ikke, de er. Altså, de er ikke så sociale og, nej, og nej, har nej. så mange venner, som så folk går og regner Ja, ja, præcis. Men hvad er du, øh, hvordan har du så været at skyde det her, og, og ja, hvad, hvornår kan man se mere til det? Og? Jamen, øh, lige nu der har vi lavet tre episoder, ja. som ligger på min YouTube-kanal. Og øh, ja, man kan jo bare gå ind og se dem gratis. Og der følger jeg i de to første episoder to unge. den øh, I første episode er det en, en pige, der hedder Freja, ja. der blev hjemløs som 17-årig, og, og som er 19 år den dag i dag. Og er stadig hjemløs. I anden episode følger jeg en, der hedder Selina, som øh, blev hjemløs, da hun var 14-15 år. Men heldigvis har en lejlighed den dag i dag. Okay. Øh, og så i tredje episode er jeg inde på Joanna-huset, som jo er det her Danmarks eneste børne- og unge-krisiscenter, ja, ja. hvor unge udsatte, der har det svært, måske hjemløse, måske bare har brug for en at snakke med, de kan tage en øh, 24 timer i døgnet. Der er jo mange, der mener har jeg fundet ud af at man kan ikke rigtig være hjemløs i Danmark du. Mm. fordi at vi har det her system vi har og alle de her forskellige ting. Hvordan, når du har snakket med de her unge øh, mennesker, er der en eller anden, altså sådan, er der sådan en rød tråd med hvordan folk bliver hjemløse? Og når vi snakker hjemløse, så er altså, der er to måder man kan at jeg med hjemløs. Mm. Der er den der, at du har ikke taget over men du har måske nogle venner og en familie du lige kan være i sin periode, hvor man ikke for meget, for det kan mm. de skulle heller ikke lige tolerere. Og så er der det der, at du er på gaden, ja. hjemløs. Øh, hvordan ser du det nu, når du begyndt at være i det og være omkring det ja. Jamen, altså det jeg hører de unge sige, ja. og nu kan jeg selvfølgelig kun snakke ud for dem, som, som jeg har mødt og snakket med, men de siger egentlig, at fordi de blev hjemløse, det var fordi der var ikke der var ikke en anden udvej. Altså det var ligesom det, det, det sidste de kunne gøre. Det var den sidste mulighed, de havde. Og det, der har været været fælles for de to, som jeg har fulgt, det har været, at de har været anbragt, og så er de på en eller anden måde blevet uvenner med det her sted, deres opholdssted og så yeah. har der jo været nogle problemer derhjemme som selvfølgelig gjorde at de blev anbragt og de så ikke har, har kunnet til hjem og så fra problemer hjemme til opholdssted. jeg har faktisk været mentor for en så jeg har faktisk mm. været på sådan et opholdssted okay. ude i Roskilde, så det har jeg faktisk prøvet mm. det gjorde jeg også bare fordi at jeg havde brug for ligesom noget nyt ja. jeg var så for meget fast i det samme jeg lavede jeg havde brug for at mærke den virkelige verden mm. kender du det ja, ja. Og når du virkelig kommer ud i den virkelige verden og du tænker sådan okay nok. man får øjnene op. ja ja, ja. Du ved. Jamen, det gør man det, det, er, man det er virkelig vildt ja. helt vildt så det har ligesom været, været fælles for, for dem begge. Og så, bliver, okay, så bliver jeg anbragt der, og så derfra, så kan de, der er også problemer der. Og så de kan jo ikke være der eller der. Nej, og der så er ikke noget sted, sådan, okay. de kan være. Ja, ja, ja. Og så, så ser de sig ligesom, nødsaget ligesom til bare at, at, være på gaden. Øh. og det er jeg så også hørt, at de siger, det er det vigtigste redskab, de egentlig har haft med sig, det er deres, deres telefon. Fordi så kunne de komme i kontakt med bare nogen, måske nogle venner, Øh, hvis de har haft det. Det kan også være, at de slet ikke har haft nogen at ringe til, ja. men så har de også. Og Joannehuset er så sådan et sted, som tager folk ind. Lige præcis. Hvorfor kan de så opføre sig bedre der, eller har det bedre der, end de har måske nogle andre steder? Joanna huset er egentlig ikke et, det er jo ikke et sted, de kan bo, men okay. det, er, det er et midlertidigt sted, de lige kan være og, okay. og, og opholde sig nogle timer, eller måske et par dage, hvis der er behov for det. Okay. Men, og, så, og så hjælper Joanna huset dem ligesom videre derfra. Okay. Men det er ikke sådan, at man kan, man kan komme og bo der. Okay. Så det, det er mere et sted, hvor hvis du er i en krise lige nu og her, så skal ja, det nok hjælpe Jeg vil gerne besøge det. Mm. Det ligger på Christianshavn. Rasmus, tak for i dag. Tak for at jeg var være med. Og tak til alle, der har lyttet med. Meget anderledes afsnit, end øh, jeg har lavet øh, før. Fedt. Og jeg er selv blev meget klogere. Det er jeg glad for. Æh, og du er bare en fantastisk fyr. Altså, du, er bare en god, du er bare en god dreng. Altså, du, det sådan, der skal være flere af dem <laughs> ude, i, ude i verden. Æh, og så ønsker jeg dig bare held og lykke med det hele. Og i lige måde. Tak kan det være, at jeg lige pludselig inviterer dig ind i et eller andet nyt, jeg laver? Gerne. Jeg er altid klar. Eller så kommer jeg ind i din uh, YouTube-verden. Ja, ja, selvfølgelig. Bliv lige På kendt begge i den verden. <laughs> tak for i dag. Tak for i dag.